I denne video spiller vi hele Clue Hunter, hvor vi er en detektiv, og hvor det gælder om at finde sporene og afsløre alle dem, der snyder. Ikke også? Det der, det jeg har hjemmeskat. Der er en, der har en affære. Min kæreste kom hjem. Det er forbudt. Det må man ikke komme med hjem. Og hun har taget sin detektiv Erik med. Jeg er lidt i tvivl om, hvorfor jeg har en hænder på mine skuldre, når jeg også har hænder. I don't know. Men så kan vi vælge at bruge brillerne, eller vi bruger brillerne. Vi bruger brillerne. Yeah, åh nej. Det var forkert. Det var forkert, ikke? Så game over. God damn it. Det man selvfølgelig gør i stedet for er, at man tager støvsugeren, som enhver dygtig detektiv altid har på sig. Og så var det bare et pap, han havde hen over sig. Very nice. Nej, jeg vil ikke have 200 af dem der. Nej. Sådan, afsted med dig. Hvor skal du hen? Hvor skal du hen, du? Tror du, du kan løbe fra mig? Jeg tror ikke, jeg kan løbe fra mig. Gift dig med mig, skat. Vi kan tænde lys eller åbne vinduet. Vi åbner vinduet, så alle ballonerne flyver ud. Fordi han er en snyder. Han er mega meget en snyder. Og det skal ikke lykkes ham at slippe afsted med det. Det. Hvor våger du? Ja, hvor våger du, hva? Hvor skal du hen nu? Hva? Okay, hvor er hun henne? Kunne godt være under sengen. Altså nu er det en ret kraftig dame, og jeg er ikke sikker på, at der er plads til under sengen. Men lad os prøve at kigge en gang under sengen og Det var ikke det! Jeg sagde det jo! Jeg sagde jo, det ikke kunne være under sengen. Ja, dammit. Det man gør i stedet for er, at man tager sin megafon og kalder på... Sådan. Han har gjort det nu, ikke også? Han har gjort det nu. Hun er bag. Alle kan se, hun er der bagved. Vi bruger musen. Vi lokker hende frem med musen. Hun var i skabet. Pro gamer. Lige her, ikke også? Kan I se det? Easy peasy lemon squeezy. Ikke noget problem. Vi kan blive til en sheriff. No thank you. Vi kan også få 200. No thank you. Nej. Okay, så det minder lidt om Save the Girl. Så er vi nok sikre os. Vi kan... Jeg ville ønske, at jeg kunne købe, så der ikke var reklamer, men det kan jeg jo bare ikke købe i den her. Det kunne vi i Save the Girl. Ikke også? Vi kan få alt muligt gratis stuff her. Hvad vil vi gerne have? Johnny Depp lukket. Very nice. Bane nummer 4. Hjælp! Okay, dem har vi hjulpet, ikke også? Vi kan ikke blive ved med at hjælpe folk. Løb, der er en bombe flænger fremme. Måske kan jeg hjælpe. Vi tager den anden vej derind, ikke også? Fordi vi kan ikke komme forbi ham. Det havde jeg ligesom luret, ikke også? Pro gamer lige her. Jeg ved godt, hvordan man spiller Clue Hunter, ikke også? Det er der, så er vi inde. Der hvor bomben er. Der står... Jeg er nødt til at komme udenom ham der. Skal vi tisse på? Det lykkes. Der havde jeg lidt regnet med, at den ikke ville lykkes. Det vil jeg gerne indrømme. Det lykkes, fordi vi er sindssyge. Ikke også? Okay, det brænder derinde. Åbne døren, eller svinger sit træet. Oh yeah. Er det her en bombemaler? Okay, har vi gjort det? Tillykke! Nej, hvad kan det der? Vi skal finde bomben, inden det hele springer i hujeluften. Hvordan kommer forbi der? Vi løser den. Nej, det er en dårlig idé. Det knækker. Pro gamer. Han løste det. Hvordan kommer forbi her? Psst, ikke noget problem. Du bruger bare den der. Er jeg klar? Ikke noget problem. Det er som om vi har spillet spil, der ligner der før. Og det er som om vi bare har styr på alt, hvad der kan... Okay, hvad kan der... Vi kan bruge en bombe for at komme ind til bomben. Det er en super god idé. What? Bare fordi det var mig, der havde bomben. Han sagde, der var en bombe. Jeg vil hjælpe og... Goddammit. Nå, men regel nummer 1, når man leder efter en bombe, er ikke selv at have en bombe med. I stedet for at bruge den nøgle, man altid har. Det er det, man kalder for en A-nøgle. Vi kan til gengæld få 200 penge mere. Skal vi gøre det? Så har vi 500, ikke også? Vi gør det lige. Very nice. Nu har vi 450. Vi har 450. Okay, ja. Det er ikke fordi, jeg ikke kan regne, vel? Jeg vidste godt, det kommer 450. Jeg skulle bare se... Vi løber den forkerte vej. Det er for mørkt, Jan. Hvad skal jeg gøre? Helt klart. Ja, god idé. Sådan. Det var flot. Det var en god idé, King. Godt lavet. Næste gang så bruger du lommelygten. Skal vi ikke aftale det? Jo, det tror jeg nok. It is too dark. We use the lommelygter. Sådan der. Nej, vi går ikke i samme fælde to gange. Fool me once, shame on me. Shame twice. Okay, vi har fundet bomben. Den er derovre. Vi har prøvet bomben en gang. Det var mega fail. Her. Tag, åbne en... Sådan. Værsgo.
En bombe. En bombe. Hvad skal vi gøre? Det er nemt nok. Det er da nemt nok. Klip. Ah. Ah, okay. Okay, okay, det er fint nok, det er fint nok. Det er fint nok. Det er ikke noget problem. Det er ikke noget problem. Vi kan bruge vores baseballbat til lige at sige Wupow! Sådan. Sådan en andens problem. Very nice. Very nice. Han er anholdt. Vi er den perfekte detektiv. Det vil bare sige, godt arbejde. Godt arbejde, Kumkin. Jeg tror ikke umiddelbart, det passer til mit... det tøj, han er på, det jeg synes, jeg passer umiddelbart bedst af det hele. Ikke også? Måske lige med undtagelse til Johnny Depp kunne se mig. Hvor mange baner er den her? 45? Der er 48 baner. Okay, det er godt at vide, ikke også? Der er 48 baner. Tab to start. Jeg er nødt til at ringe efter hjælp. Hvorfor? Derinde. Hvorfor? Hvad sker nu? Hvad er det helt præcis, der sker? Porten er lukket. Det kan være, at de ikke vil have, at du går derind, måske. Pizza? Your pizza is here. Godt, der er ikke nogen, der siger nej til pizza. Altså, hvis du har en pizza, det er godt, at du kan bestille en pizza. En skygge! En skygge! Skal vi bruge vores gaffel eller vores megafon? Vi bruger ikke lige gaflen. Undskyld! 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 Det er vigtigt, man siger undskyld, hvis man kommer til at stikke nogen i ryggen med en gaffel. Og det var meningen, ikke også? Altid sige undskyld. Brug tip herfra. Det man gør, er, man tager sin megafon. Hvem der? Det er bare mig, ikke også? Det var mig. Okay. Og du er ligeglad med jer her? Det er butleren. Jeg er ikke butleren. Det er butleren. Han er fuld. Butleren er fuld. Vi kan... Ja. Ja, vi tager din flaske. Stop din fjols. Denne vej. Sådan. Vold er aldrig løsningen, ikke også? Hvis du kan slå nogen med en gaffel eller slå nogen med et bat, så skal du ikke bruge... Okay, hvad der sker her? Vold var tydeligvis løsningen her. Ikke noget problem. Det er fint nok. Det er fint nok. Vi skal nok løse mordgåden. Denne vej, morderen er... Er du morderen? Hvordan kan du overhovedet se noget, hund? Du har ikke... Du kan... Frisbee, selvfølgelig frisbee. Værsgo. Ah! Vi har vundet, ikke også? Hvis hunden elsker at slikke en, så har man vundet, har man ikke? Det vil bare sige. Det vi vælger at gøre, er, at vi tager en kjole på. Fordi hunden kan godt lide mænd i kjoler. Selvom den åbenbart ikke kan se noget til synligheden, så kan den godt se det. Okay, det er fint. Så er vi videre her. Morderen slipper væk, fordi vi har så meldt. Hvad er det, der er i græsset? Det ved jeg ikke. Er det en slange? Det kan være en slange. Tror I, frisbeen virker nu? Frisbeen virker altid anden gang, ikke også? Det virker altid anden gang. Perfect. Oh nej. Nej, den virkede aldrig. Man. Det som det er, at der er i græsset, kan lokkes frem med et gratis lille net. Ja. Vi har nedlagt hunden. Tillykke alle sammen. Vi har gjort det. En ægte pige med en ægte kjole. Vi bruger brandfyret. Hvad hedder den? Vi bruger brandhanen. Reddede vi hende? Vi reddede hende mega meget. Hun er okay. Goddammit. Vi bruger i stedet for stigen til at gå op og redde pigen. Det er rimet. Det var derfor, vi skulle bruge stigen. Brandhane, det kan du ikke rime på dame. Tillykke. Du har nu 600 monetos. Jeg synes ikke rigtig spillet, lad mig bruge nogle af mine monetos endnu. Det er for mørkt, han. Hvad skal vi gøre? Skal vi... Vi bruger lighteren. Ups. Okay, han har så bare karatet ind til ham der, og jeg kan bare ikke gøre noget smelt. Det er fint nok. Vi klæder os bare ud som en vase, altså det er ikke det. Så klæder vi os ud som en vase. Okay, det er mærkeligt, det vil jeg godt sige. Gardneren gjorde det. Dammit. Han er igennem. Efter ham. Okay, vi er fanget i et elektrisk magnetfelt. Vi kan enten slukke strømmen eller bruge vandpistolen. Vi slukker strømmen. Ideen var god nok. Vil jeg sige. Vandpistolen umiddelbart virker som en dårlig løsning, men hvad ved jeg? Vi tager selvfølgelig vandpistolen. Fordi så kort slutter den der. Det giver mening på så mange niveauer, at du forstår slet ikke. Okay, en ridder i rustning. Hvad kan vi gøre? Magneten! Jeg ser det. Virker hver gang. Brug gamer lige her. Skal vi lige... Jeg ved ikke, hvornår vi kan... Vi kan bruge dem nu, mand! Okay, så vi kan tydeligvis kun købe skins. Vi kan ikke købe noget af det andet. God damn it.
Men det er jo skins, jeg ikke vil have. Okay, hvis jeg vil have noget, så skulle det være det til 2.000. Og der er også det til 500. Nej, ved du hvad? Jeg tror, vi er bedre tjent som en detektiv. Det tror jeg giver mere mening. Ikke også? Okay. Også fordi folk har ikke respekt for mig, hvis ikke jeg er en detektiv, der ligner en detektiv. Lad mig klare den. Sådan. Hvor var du hen? Hæ? Du tror, du kan løbe for mig? Stop tyven! Jeg bruger min dåsebøtter. Sådan der. Hov. Nej. Hvor blev den af? Et bagholdsangreb! I'm a ghost. Hvordan? Der er ikke de gåder, vi ikke kan løse som detektiv. Det er bare at sige. Det er et spøgelse! Rolig nu! Rolig dame! Slap af! Okay, jeg fikser det her. Jeg fikser det. I fixed Matrix style. Nå, hvor det snyd. Der har det tavlet. Jeg gjorde det. Okay, vi løser det i stedet for med... Psychic Brittles. Ha, nemt. Hvordan kommer man væk? Det ved jeg ikke, men du skal da bruge din kappe. Brug din magiske kappe. Magisk kappedetektiv incoming. Du kan ikke flytte for mig. Hvor skal du hen? Vi kan synge eller bruge vores superkræfter. Vi synger! Min held. My hero. Han ligner lidt Hero Keen også, vil jeg sige. My hero. Nej, har vi gjort det nu? Okay, er vi good nu, eller? Det er altså virkelig ked af. Det er okay. Det gør ikke noget. Var det bare en drøm? Det er altså virkelig ked af. Ja, det skal ikke tænke på. Det gør ikke noget. Jeg ser ham. Han står og teaser her. Vi kan bruge en bombe. Sidst vi brugte en bombe, så kom politiet. Så denne gang bruger vi en mønt. Og så ønsker vi. Han er der. Sådan. Vi brugte en ønskemønt i en ønskebrønd. Det giver mening. Han bruger bilen. Ej, det er snød. Jeg har jo nul bil her. Stop. Det er politiet. Virker hver gang. Easy peasy. Lemon, alt det der. Du skal ikke komme i nærheden af mig. Hvorfor ikke? Okay, vi bruger sten. Hahaha! Skal ikke komme ned her med mig? Hallo? What the crap? Vi bruger the megaphone. Help! Hjælp mig, stop ham! Okay. Det var ikke det, jeg regnede, hvad der ville ske. Men... Okay, vi redder pigen bare på en anden måde. Den her gang har pigen åbenbart brug for en mand til at redde sig. Sidste gang, der kan hun redde sig selv. For alle de problemer, hun selv løb ind i. Men her, der er det os, der redder hende. Nej, jeg vil ikke have den der. No, thank you. Den er væk. Hvad er væk? Kan jeg hjælpe med noget? Kan du hjælpe med noget? Lad mig lige tænke en gang. Vi er ligesom Sherlock Holmes, ikke også? Fuldstændig ligesom Sherlock Holmes. Okay, hvordan kunne det være sket? Først kom man forbi sikkerheden ved at klæde sig ud som en politimand selv. Hvad er kodeordet? Aha. Nemlig rigtigt. Godt gået. Okay, det var sådan, vi kom forbi sikkerheden. Hvad gjorde han så her? Hvordan kom han forbi den der? En fiskestang måske? Fiskestang. Fiskestangen? Perfect. Så fik jeg den, så gik alarmen. Hvordan kom man så væk fra alarmen? Er spørgsmålet, som alle stiller sig. Hvor skulle jeg gemme mig henne? Gem dig bag den ene brille. Han løb ud gennem vinduet, her betjent. Jeg har ham, chef. Jeg fanger ham. Ikke noget problem. Okay, så nu har vi fundet ud af, hvordan tyveriet kunne være sket, ikke også? Det er tydeligvis sådan, det er sket. Det kan kun være sådan. Det er chefen, der er tyven. Han er væk! Nå. Han er derovre. Jeg har fundet dig. Du er fundet. Okay, dine arme går i stykker. Først skal vi over vejen. En taxa. Var det noget med noget makeup? My man! Nå, så kører den væk. Easy peasy lemon. Det var bare det, der skulle til. Lige i det tilfælde, ikke også? Så skal vi over hullet i vejen. Vi bruger en hård hjelm med en fløjte. Løst. Nemt. Easy peasy. Sådan går ud fra. Så er der hunden. Vi kan bruge kød eller bat. Kød. God idé. Jeg tror lige, den ville blive sur på, at jeg tog dens kød. Hvilket jeg godt ville kunne forstå. Er du sød og stop, mand? Skatten er blevet stjålet. Vi løste den igen. Okay, han smed den ud af vinduet. Nede på taget af en bil. Ingen problem. Vi skal have cyklen. Men først skal vi have luft i dækket på cyklen.
Vi bruger møtring. Vi bruger svensknøglemeter. Sådan der. En cykel. Enhjulet cykel. Okay, vi skal bare have den af bilen nu. Vi bruger en kejle. Jeg var kejlen. Vi bruger i stedet for et ræb til at få den. Sådan, nemt. Åh oh, nej! Superlim. Ingen ser det. Den er fin. Værsgo. Han gjorde det. Næft. Nej. Næft. Sådan. Åh nej. Lad os spille et spil. So wise. Og jeg vil komme ud herfra. Vi drikker alt vandet. Åh, genialt. Wow, vi drak bare vandet. Jeg var faktisk nogen ting på det for. Du har brug for en nøgle. Hvor kan nøglen være henne? Det ved jeg da ikke. Okay, vi kan bruge et stykke træ, eller en... Vi bruger et stykke træ. Ja, vi saver det over der. Til nøgle. Wow. Okay, enten skal vi bruge lampen eller nøgle. Men, som Anders vil zoome ind på nu, så er der en fælde på den anden side af døren. Så det er ikke den vej, vi skal. Vi skal bruge lampen. Det er helt sikkert lampen. Wow. Oh my god, hvor er vi sindssygt det der spil. Det, altså, det er pro gaming, det der. Så er vi igennem døren, nemt. Hvorfor er det egentlig, vi er her? Okay, vi skal finde nøglen. Jeg har fundet nøglen. Den er... Nu er der Elias. Vi kan enten vi laver popcorn eller banke på døren. Vi laver selvfølgelig popcorn, det er klart. Den eneste rigtige løsning var selvfølgelig at lave popcorn. Nemt. Okay. Oh nej. Who knows? Okay. Vi bruger den der. Kan I se det? Hvor er vi sindssygt til det her spil? En bombe. Det er anden gang, vi har en bombe. What the crap? Okay. Vi kan bruge bomben eller en magnet. Hvis vi bruger magneten, får vi så også alle de der sprøjter? Ja, er svaret. Det vi bruger er lots of bombers. Ikke også? Det eneste rigtige. Sådan der. Vi ligger den nøgle. Vi skal bruge den nøgle til noget. En skridnøgle. Jeg er ligeglad. Sådan, han har gjort det nu. Vi skal redde bilen. Crossover episode. Hvad sker der? Okay. Rul nu. Vi bruger saksen. Saksen er det eneste rigtige. Og jeg tror lige, han klipper hans kjole op. Det jeg tænker bare, hvis vi smelter isen, ikke også? Okay, så løsningen var at sætte ild til hende. Okay. Velkommen til Save the Girl. Omvendt. Wise. Wow. Okay. I for at åbne døren, skal I træffe et valg. Vi står sammen i last og bræst. Sådan. Ses. Okay. Okay, hvordan kommer vi ud af varmen? I skal vælge, hvordan I vil... Okay, vi kan vælge at bruge pigen eller bruge saven. Vi bruger pigen. Okay, nu er det pigen, der skal redde mig. Ikke også? Girl save the detective. Ikke også? Godt lavet. Det var præcis sådan, jeg regnede med, det ville gå. Ikke også? Ses. Ah. Wow, det var dig fra starten af. Okay, rull nu. Og han har en affære igen. What the crap, det er anden gang nu, jeg tager ham i at have en affære. Okay, hvordan kommer vi derind? Der er en lyserød stige lige der. Vi bruger den lyserøde stige og laver den til et stangspringstang. Åh nej. Der er en... Okay, så hvis vi har kravlet op i skrædet, så er der været en redder. Så... Okay, jeg ser det. Okay, jeg gemmer kameraet her. Så kommer de ind her. Det. Og jeg gemmer også mig selv ind. Det var en mega god idé. Du kan gemme det der. Det er en god idé. Gemme det der, mand. Fantastisk. Okay, jeg er nødt til lige at skifte tøj en gang. Hun er rimelig ripped, den der. Nu har jeg skiftet tøj her. Åh nej. Hvad kigger du på der? Jeg falder ned. Nå, du er okay. Sæbe. Svaret er sæbe. Hvordan? Er du okay? Okay. Vi gør det. Vi er gemt os her. Vi skal stadig bevise, at han har en affære, ikke også? Vi tager et billede. De går og holder... Jeg ved ikke helt. Okay. Balloner. Vi kan ikke se noget for ballonerne nu. Crap. Hvad gør vi så? Hårdtørn. Helt klart hårdtørn. Sådan, den er perfekt. Perfekt. Okay, nu. Dum du. Smut pomfrit. Hvad sker der? Vi giver den noget brød. Det var en super dårlig idé. Vold er altid løsningen. Altså, hvis du kan skyde duen med et eller andet, så gør det hver gang. Hej du.
Farvel, du. Værsgo. Sådan. Sådan væk. Okay, sidste chance. De stopper med at kysse, goddammit. Lille pige. Hey, hvad sker der her? Lille pige. Kan jeg ikke... Åh, nej. Vil du hjælpe mig en gang? Okay. Ja, lille pige. Du skal få de voksne til at kysse og tage et billede. Hey. I ser på, det er løsningen. Men vi... nej. Han så os. Crap. Løb. Okay, rull nu. De er efter os. Hun har et stort bat. Hvad skal der ske? Hvor er det henne? Jeg vil ikke vide, hvor hun havde det henne. Hun har det nu i hvert fald. Okay. Blomster eller... jeg tager helt klart den der. Helt klart. Kjæj! Blomster. Det man gør er, man giver hende nogle blomster. Så bliver det godt, at han bliver jaloux. Så tog han battet. Nu har han battet. Okay. Det vi så gør, vi bruger skraldespandslået. Hvad vil du gøre, hva'? Jeg har et skraldespandslå. Det var lige meget åbenbart. Vi bruger ellers til at funde os og ringe efter hjælp. Ja, jeg er rigtig mand. Ja, du kommer hjælp. Vi ringer til hans kæreste. Det var en god idé. Okay, rull nu. Vi tager og forblænder ham med et billede til samlingen. Hvad Nå, det var ikke det, vi skulle gøre. Det, man skulle gøre, var, man tog en peruk på, og så blev han forelsket i mig. Ud af ingenting. Det er oplagt, ikke også? Så er jeg ikke med i slåskampen mere. Den eneste, der har fået tæsk, det er ham der. Ikke også? Jeg har fået mine penge, min monetos. Sådan, hvad der? Nej, jeg skal ikke det der! No, thank you. Next. Okay, bane nummer 22. En, der er blevet kidnappet. Der er en lille mand, der er blevet kidnappet af en meget stor mand. Okay, aha. Det her er et spor. Se en underlig boks. Tryk på knappen. Nå. Så er det, vi bruger i stedet for, ikke også? I stedet for this one. Sådan, så kommer vi ind i kassen. Finder alt muligt skram. Men der er ikke noget af det der sporene. Sporet er over i skabet. Og sporet er... Vi bruger bolden. Er det en hund igen? Det er den gør, der er en hund ind i et skab. Hvad er det? Okay, god dreng. Her, tag den her sko. Kan du finde ud af, hvor ejeren sætter den her sko henne? Hva? Hvorfor skal du sur på mig? Vi bruger battet til at vise hunden, hvem det er, der er boss. Hva? Hvor er din boss henne, hund? Ja, mig der er den boss, ikke også? Det er mig, der er bossen. Så viser vi hunden nu, hvem det er, der er boss. Vi skal gøre den der. Nej tak. Okay, den her vej. Han er lige der. En sikkerhedsvagt. Er det ikke ham, der er kidnapperen? Vi bruger sløjfen. Det er en super god idé. Afsted. Se en sød lille hund. Store mænd kan godt lide hunden. Altså, det er der ikke noget mærkeligt i. Det er meget mildt. Okay, så skal vi bare lige over det her syrebad her og der her. Det er nemt nok. Vi bruger paraplyen. Svup. Nemt. Altid et råd tip nummer 2003 for Kim Kina, ikke også? Altid brug paraplyen. Hvad så? Vi er nødt til at flygte derfra. Okay. Vi kører ham væk på den her. Det er en god idé. Det er en mega god idé. Congratulations. Sådan. Flugten er fuldført. Hvad skulle det være? Hvor er den der? Sådan den der. Det var en super god idé. Altså, wow. Okay, nu gør vi det. Tager nøglen. Du er fri nu. You are free, man. Selv tak, mand. Du er fri. Nej. Hvor mange er der af dem der? No way, man. Kommer ikke forbi her. Boomerang. Altid brug en boomerang. Se, der kommer tilbage. Den kommer tilbage. Okay, og så kommer den der. Det kan også være den der kom. Jeg var sikker på mit valg. Og se på, at den også skulle lykkes. En mur. Hammer. Helt klart hammer. Den klarer du. Yeah. Han spiller baseball, ikke også? Han har en kæmpe stor arm. Perfect. Reddet. Og vi er på vej ind i et spøgelseshus. Og et spøgelseshus er aldrig noget at være bange for. Fordi vi ved altid, hvad man skal svare, ikke også? Der er et rigtigt og forkert svar. Og lyset går ud. Det rigtige svar er selvfølgelig en lommelygte. Det er det oplagte, rigtige svar. Ikke også? Bum, det er slet ikke så svært. Så er vi nået til en trappe. Ghost. Et spøgelse. Og spøgelser vil bare gerne fotograferes. Se,
Spøgelser vil bare gerne have taget billeder af. Så går de væk. Det er ikke noget problem. Det er ain't no problem. Hallo? Værelse 666? Der er lidt svært, ikke også? Korset måske? Korset. Korset. Virker det? Det virker ikke! Gør det? Okay, det virker ikke! Hvorfor skulle du også gøre det, hva? Det rigtige svar er naturligvis en bombe. Hvorfor skulle det ikke være det? Hva? Det ved du ikke, hva? Hvad så du? Springer den ikke? Det var... Okay, det var en bombe af trap. Den gjorde ikke noget. Sådan. Hvor tror du, du skal hen? Hva? Hva? Vi er der nu. Ingen flugt. Han er fanget. Oh god. Okay. De svæver i luften. Okay, det rigtige svar er selvfølgelig en hat på. Ikke også? Det var det ikke! Han havde hatten på. Det var da perfekt. Var det ikke? Goddammit. Okay. Jeg ser det. Det man gør er, man tager skateboardet, og så skynder man sig bare forbi. Det kunne jeg have sagt mig selv. Det er da oplagt, selvfølgelig. Nu har jeg luret den, ikke også? Et gammelt køleskab. Et skjold. Vi bruger skjoldet. Skjoldet skal nok virke. Skjoldet virkede ikke. Det der skal til er naturligvis en svensknøgle. Ikke også? Vupti, bupti, og nu er der ild i hele gøjmeret. Hvad er det her for noget rod? Det ved jeg ikke. Hvad nu? Skal vi klippe dem over, eller skal vi bruge? Vi klipper. Kan I se det? Det ved ikke helt, hvad hans plan var der. Det må jeg bare ærligt erkende. Jeg kan ikke tænke på, at han har styr på, hvad han lavede. Det er vigtigt, når du er her, ikke også? Ikke at bruge saksen, men i stedet for at bruge den der. Fordi... Det gav jo mening. At det var... Det var oplagt. Har vi fanget ham nu? Jeg tror ikke... Vi har ikke fanget ham endnu, men vi er tæt på. Vi har ham næsten. Skal vi lige have 200 coins? For vi har brugt dem en lille smule til at skippe reklamer, som der er jævnt mange af i det her spil, og jeg ikke kan købe mig fri af dem. Godt. Og nej, alt det der med... Godt, der er min hund. Med flytilstand og sådan noget, det er ikke en løsning. It ain't gonna work. Okay. Skal vi lukke den ud, eller skal vi give den noget at spise? Vi lukker den ud. Det bliver den super glad for. Okay. Det var så åbenlyst den forkerte. Men det er fint nok. Ikke også? Det betyder ikke noget. Det rigtige svar er nok at give den noget mad. Så bliver den store tyk og glad. Og den blev så fed, at den grinede igen. Okay, det er fint nok. Vi har prøvet spøgelserne, ikke også? Hvad vil det her spøgelse af? En motorsav eller et bat? Et bat. Så smadrer vi spejlet. Hvorfor virker det ikke? Det giver ikke nogen mening. Motorsaven er det rigtige svar, ikke også? Motorsaven gjorde den bange. Sådan. Det kunne ikke lide. Jeg tænkte bare, vi kunne knuse spejlet med battet. Men... Og han har en større motorsav. Tilbage. Eller... Altså, jeg tænker ikke, vi skal angribe ham med motorsaven. Han har en, der er større, ikke også? Vi prøver sæben. Win. Goes smost. Du er lukket. Han er fanget. Vi har gjort det. Easy peasy, lemon squeezy. En prinsesse. Hvem der? Okay, ikke nogen. Bottleren er nede. Hvorfor er vi nu en prinsesse, der er lidt forvirret over? Vi bruger selvfølgelig en spand med vand. Så vågner han op. Væk med dig. What? Hvordan kan det være en loose? Vi vækker ham. Var det ikke det, der var jeg ved det ikke. I don't know. Okay, vi bruger frisbeen. Fordi frisbeen er selvfølgelig det eneste sådan der. Det er også en mulighed, selvfølgelig. Goddag. Det er okay. Kom her. Er det mig, eller? Jeg er til fin fest lige nu. Undskyld, min dame. Den vil sikkert gerne have blomsten, ikke? Så vi giver den blomsten. Den elsker blomster. Det virkede! Sådan. Jeg er lidt i tvivl om, hvorfor vi er den her kvinde nu. Men det er vi ikke også. Det er vi nu. Okay. Bananen. Helt klart bananen. Undskyld mig. Var det noget med en banan? Ja, jeg tror det er en pistol. Det var gardneren hele tiden. Det var gardneren hele vejen. Okay, så ringer hun til mig. Professor Cluehunter. There we go. Okay, det var gardneren, der gjorde det. Jeg tænker lige mig om en gang. Okay, tid til at flygte ud af bilen. Når den holder for rødt. Når bilen holder for rødt, så flygt. Nå, stop i den skyder! Okay, det var så ikke løsningen, kan man sige.
Løsningen er at bruge nogle søm, så bilen punkterer. Hvad kan det dog være? Og så flygter han. Så nu er vi den onde. Endnu en politibetjent. Kan vi ikke bare lade ham blive fanget? Vi vil gerne gemme os i skraldspanden, men der er ikke nogen skraldspand. Nej, vi gemmer os i skraldspanden. Han fanger dig aldrig. Okay, det kunne så hunden selvfølgelig lugte. Vil den så ikke også kunne lugte, jeg var et fugleskramsel eller? Fugleskramslet? Ja, det virker altid. Sådan. Ah, han tror, det er den. Det var ikke åbenlyst. Jeg er tilbage igen. Okay. Vi bruger ikke nøglen. Vi bruger den der. Sådan. Worth it. Worth it. First try. Okay. Så gardenen er kommet tilbage igen. Det forklarer det. Det forklarer det. Hallo. Goddag. Hvorfor står han der og vinker? Det giver ikke nogen mening. Okay, vi har ham nu. Han er bevæbnet. Okay. Kan du ikke også være bevæbnet? Vi bruger gyngen. Yeah. Always used at the swing. Sådan, vi fanger gardneren nu. Han er stadig bevæbnet. Det er et skjold. Teknisk set tænker jeg ikke, han er bevæbnet, men vi bruger den der. Ikke også? Så bliver den rødglødende. Mega varm. Okay. Han har et forsøg tilbage. Han har sat ild til det hele. Der er røg af alt muligt. Perfekt. Perfect. First try. Han har gjort det. No escape. Vel, vi gjorde det. Kom Keen fangede endnu en røver. Hvad troede han selv? Jeg kigger lige en gang her. Det er en lille smule creepy. Står og kig. Men kigger op for den onde doktor. Okay, det er fint. Så er det okay. Den onde doktor og mig er ude at gå. Der er nogen, der følger efter os. Jeg kigger lige. Okay, han kigger lige. Avisen. Der er ikke nogen. Det er bare en eller anden, der læser avis. Sådan. We did it. Jeg er nødt til at gemme mig. Skraldspanden. Sådan der. Der er en mærkelig skraldspand. Hallo? Nej! Jeg tænkte også bare, at han ville hoppe op i den og gemme sig der. Men det havde ikke været nemmere. Det rigtige svar er selvfølgelig tæppet, ikke også? Vi har et usynlighedskappe. Jamen, det er jo oplagt. Jeg kunne da godt se, at det var en usynlighedskappe. Hvis jeg kunne det, så gør det, man. Okay, vi er nødt til at komme derind. Kloakken. Perfekt. Godt. Jeg ved ikke engang, hvad den anden var. Også lige meget. Kloakken virker hver gang. Sådan der. Så skal vi bare lige hive i håndtaget her. Skal vi ikke bare hive i håndtaget? Er det ikke nemmest? Okay, det var ikke... Håndtaget gjorde noget andet, end jeg lige havde regnet med, vil jeg sige. Vi gør det bare igen. Det er ikke noget problem. Paraplyen virker hver gang. Easy peasy. Sådan der. Så vi gennem der. Der er selvfølgelig en kælderalligator her. Det er fint nok. Det plejer at virke meget godt med kødet. Var noget? Okay, dårlig dag, det kan jeg godt se. Okay, jeg forstår det. Den tror jeg er kød nu. Ikke så smart. Det der skal til at ræbe sådan der. Ikke noget om, hvordan vi bandt snuden på den. Den blev bare bundet, ikke også? Så, nej, jeg tænker, jeg skræber ned i klokken. Den der. Perfect. Så ser den nul, ikke også? Så ser den nada. Og så har vi gjort det. Yes! Så er vi her. Sådan. Jeg skal snakke med den onde doktor, tak. Hvem er du? Jeg bruger den der. Han er skaldet, og det kan hun ikke lide. Der er ikke noget slemme væske. En robot! Okay. Strøm, var det noget? Friendly robot, ikke også? Vi har prøvet det før, ikke også? Kan I huske Save the Girl? Den vil også have batteri, så blev den glad. God damn it. Fang ham der! Du kan bare prøve. Okay, boss. Ja, okay. Jeg tænker, det er oplagt af skateboardet. Hero Keen har gjort det igen. Fangede vi så den onde doktor? Det er spørgsmålet. Det ved vi ikke endnu. Nej, jeg skal ikke have cowboy der ting en. Okay, lad os lige gøre det. Sådan. 200 points in the bag. There we go. Tak skal jeg alle sammen. Det var pænt af. Er det rigtigt? Hvad nu? Et bodyguard. Okay, byen er den her vej. Jeg er lidt i tvivl om, hvad der er sket her. Der er en helikopter, der parkerer vejen. Selvfølgelig det her. Nu skal du holde den ud. Goddamn, du skal ikke holde den op foran dig. Det ved alle da. Jeg synes jo, at tyrefægtning er dyremishandling. Så er det sagt. Det konen gerne vil have, er noget toiletpapir, så den kan... Sådan. Okay, det var en forbinding. Jeg troede, det var toiletpapir, og køer bruger ikke toiletpapir, det er jo fjollet, men... Okay, jeg er fanget. Hvad skal vi gøre? Der er nok strøm på, skal vi ringe efter hjælp? Sådan.
Det er der vej. Undskyld mig. Undskyld, det er den her vej. Han gik lige fælden. Han gik lige fælden. Hvordan? Okay. Så hvordan er det her sket? Hvordan er det her sket? Vi bruger den her. Hvad? Det er perfekt! Det er Bigfoot. Jagten på Bigfoot er sat ind. Wow. En slange. Okay, der er et træ med slange. Vi sætter ild til træet. Ikke også? Så er både træet og slangen væk. Lidt dyrmishandling, vil jeg sige. Men det er Bigfoot! Det er en dame Bigfoot. Tror ikke, den er sulten? Nope, det var den ikke udenbart! Fedt. Super fedt. Det var skønt. Dame Bigfoot vil sikkert gerne have fiskestangen. Fisk, oh god. Det er en falsk Bigfoot. Jeg sagde det. Jeg kaldte den fra starten af. Bigfoot findes ikke. Hvad er det for vores? Han er bag stenene. Bombe. Bombe. Helt klart bombe. Lykkes det? Det lykkes ikke. Nej, men jeg gjorde faktisk ikke. Det man så gør, er, at man bruger boremaskinen. Du kan ikke slippe væk fra mig. Er han ikke klar over, mange af de her, vi har fanget indtil videre? Han tror hele tiden, kan slippe fra mig. Det kan han ikke. Der er en anden der. Det er så sikkert en rigtig Bigfoot, tror jeg ikke. Brøle, brøle, brøle. Jeg kan også brøle. I'm too loud. I'm too big for you. Men jeg er lidt forvirret. Og hvad for en er den ægte? Og hvad er den falske ting så at gøre? Perfekt. Okay, vis den falske. Vis den falske. Hvis vi nu... vi klipper. Vi klipper i den. Det var en super dårlig idé, det der, kom igen. Hvad havde du tænkt dig? Det ved jeg ikke. Så bruger vi selvfølgelig bare flamme ting også. Sætter vi ild til den falske Bigfoot. Og sådan. Det var fint. We did it. Åh, stakkels Bigfoot. Ej, det fik jeg helt under Bigfoot. Ja, et jordskælv. Hvad er der nu sket? Et monster. Jeg er nødt til at flygte. Er det monster, som vi mødte i Save the Girl måske? Jamen, perfekt, perfekt. Okay, der er det rigtigt så været at bruge bomben åbenbart. Jamen det, selvfølgelig er det. Selvfølgelig er det. Så bruger vi bomben, ikke også? Det er der oplagt. Lægger den der. Fordi alle de andre gange, vi har brugt bomber, så har han ikke kunne formå at komme væk fra den. Sådan har han altid brugt. Men den her gang, der var selvfølgelig det rigtige, ikke også? Se, det er den samme drage, vi mødte, da vi var Save the Girl. Den kommer vi derop. Vi kravler op, eller vi bruger den. Vi bruger den der. Vi bruger den der. Er det smart? Det er mega smart. Aldrig gå direkte efter stigen. Det er super. Jeg ringer efter en hjælp. Batman eller en lort? Batman. Nej, du gav vi nu spring det der. Hvad sker der? Det rigtige svar er den flyvende... Ja, pibemanden. Pibemanden, den flyvende pibemand. Worth it. Okay, så pibemanden er her nu. Og der er dragen. Og nu har jeg både pibemanden og mig til... Okay, nu har vi den. Hvem skal vi bruge? Pibemanden. Selvfølgelig pibemanden. Hvorfor ikke pibemanden? Jeg har lige ringet efter pibemanden. Selvfølgelig er det rigtige svar pibemanden. Og hvis det rigtige svar er... vi er nødt til at redde hende. Hvad skal vi gøre? Pibemanden! Vi redder dig! Hvordan? Lykkes det? Er hun reddet? Adang, messed up, man. Okay, så pibemanden var ikke den rigtige der. Okay, fint nok. Jeg kan godt være, at pibemanden er den rigtige til monstre, men Kongkin er den rigtige til damerne, ikke også? I got you, man. Her er altid en trampolin i lommen. Okay, hvordan klarer vi? Vi er nødt til at bruge begge vores superkræfter. Broen er væk. Goddammit, okay, fedt. Kan du lave en bro? Ja. Okay, det er godt. Super. Jeg vil også gerne have superkræfter. Det er så meget nemmere, som at have superkræfter. Goddammit. Ja, skal vi også lige hjælpe dem der? Vi kunne også koncentrere os om monster, ikke også? Jeg redder jer. Hvordan skal det der hjælpe? Det hjælper der overhovedet ikke. Det er selvfølgelig Kongkin, der skal redde folkene, ikke også? Det skal vi huske. Kongkin redder, monstret bliver slået af Pipeman. Okay, han har så lige taget en lighthouse-bus der. Stemmer af Pipeman. Den klarer du. Sådan. Tusind tak skal I have alle sammen! Gør den bare videre. Efter monstret der. The final battle. Den klarer Kongkin. Det er en lynafleder. Oh yeah, samarbejde. Mega samarbejde. Godt arbejde, Kongkin. Tak skal I have alle sammen. No thank you. Next.
Okay, bane nummer 40. Vi er taget ud i junglen, så herude bor klienten. Okay, vi skal først over broen. Jamen, det er jo smart, det er jo super fedt det der, det er jo genialt. Okay, broen er væk. Ja, og nu er vi nede i vandet. Åh nej, tang. Var vi ikke også fanget af tang i Save the Girl? Vi bruger timeglasset. Hvordan? Tangen blev træt, og til sidst kunne den ikke mere. Pro-gamer lige her, pro-gamer. Nej, gå væk, fugl. Du sked på mig! What the crap? Hæ? Hvordan? Og lad være med at komme tilbage! Worth it. Ja, vi ramte den ikke, bare roligt. Vi ramte den ikke. Den er lige der, den er rundt, den er henten. Okay. Gummian. Sådan. Worth it. Fordi jetpack er meget fed og sådan noget, men hvis ikke jeg har certifikat til den, ikke også? Så ender det bare galt. Og det har jeg ikke. Det er Save the Girl, der har certifikat til den. Endelig er vi fremme ved klientens hus. Goddag. Hvem der? Vi bruger kranen. Hvis man har en... frøken? Eller fru? Eller... Der er nogen derinde! Jeg har det. Jeg klarer den. I got this. En lille sød hund! Hvorfor er han så sur? Kom her. Stor hund, kom her. Hvordan? Hjælp det. Kærlighed. Det er så smukt. Det virker hver gang også. Kærlighed er altid det værd. Okay. Rul nu. Burner. Helt klart burner. Sådan. Det kunne vi alle sammen se, hvad det der ville ske. Ikke også? Sådan. Giver mening. Inde i huset er det mega mørkt. Vi finder en stikkontakt. Selvfølgelig trykker. Hvem er her ellers? En kaktus. Det er en kaktus. Frem med solen. Jeg mener solsort. Solsikke! Og det er en kaktus. Med en hat på. Word. Normalt. Meget normalt. Også. En usynlig et eller andet. Vi fik ham! Hvor skal den? Okay, fair nok. Prøv lige at tælle 2 sekunder, mand. Cool guys, don't look at explosions. Sådan. Nogle gange skal man bare være ekstra sej. Så klarer man det. Ikke også? Worth it. Den usynlige mand er fanget. Sådan. Det var nemt, nej. Okay, nu skal vi bare til. Jeg er allerede i tøjet. Se en skøn morgen. Jeg har sovet med mit tøj på, så jeg er bare klar. Mega klar. Jeg har min pipe i munden. Alt er skønt. Goddag, dame. Goddag, detektiv. Hvad skulle det være? Hvad kan vi hjælpe med i dag? Ikke noget? Jeg tror, jeg starter med... det er den fyr. Jeg vil gerne have en hotdog. Jeg vil stadig gerne have en hotdog. Sådan der. Goddag, hvad skulle det være? En hotdog. Jeg troede, jeg fangede den. Pas på bolden. Okay. Vi skal straffe en lynhurtig beslutning. Så er der pause. Okay. Pølsepause, eller? En gås. Stop af, hvad har jeg gjort, mand? Dammit. Okay, nu er vi sure på gåsen. Vi giver den et glas vin. Klarede vi den? Jeg tror, vi klarede den. Var det bare en drøm? Det var en mærkelig drøm. Okay, så er vi ude i den virkelige verden. Så... goddag, dame. Goddag. Har vi ikke lige gjort her? Var det? Okay. En drøm bliver til virkelighed. Fodbolden. Se, fodbolden var mega meget det rigtige. Yes. Jeg er nødt til at hjælpe ham. Hvad kan vi gøre? Det var en super god idé. Ja, worth it. Det man gør, er at man tager sin screammaske på og skræmmer ham. Sådan. Vi skræmmer åbenbart ikke fodbolddommeren. Han ved godt, hvem det er. There we go. Og så er der gåsen. Den er mega bange for mig. Hvem der? Vi bruger viskelæder. Perfekt. Er du kommet ud af fængslet? Jeg har opført mig pænt, så slap de mod. What? Det var også en drøm. What? Det bliver mere mærkeligt der. Okay. En drøm. En inception. Jeg ved, hvem der gjorde det der.
Var det ikke en drøm? Det var en drøm, var det ikke? Okay, vi er ude. Hej, her detektiv. Goddag, dame. Dame. Okay, vi går den anden vej nu. God idé, god idé. Det er Dr. Evil, der får mig til at drømme. Lad os flygte herfra. Dræb detektiven. Han har smidt mig et eller andet, der hoster. Okay, vi bruger slangebøssen. Sådan, worth it. Godt arbejde. Den også skal til pumpkassen. De ved aldrig, hvad der... De... Sådan, vi har gjort det. De vidste ikke, hvad der ramte dem. Ikke noget ramte dem, vel? Vi kan slappe forbi. Okay, boss. Ja, hvorfor skal jeg fange ham? Han har ikke gjort noget. Den der. Sådan, løbehjulet. Altid en dårlig dag, altid en dårlig dag. Segwayen, altid en super god dag. Jeg ved ikke, om det er sagt. Jeg ved ikke, hvad de hedder, de der. Han har en kniv. Svær. Vi bruger knappen. Sådan, det bliver en dræberobot. What's that? Problem solved. You catch the burglar. En portal. En troldmand. Der er en drager, der har ødelagt en by. Hjælp mig. Du er troldmanden. Du får penge for det. Okay. Okay. Fint. Ses. Så vil vi gerne. Velkommen til Narnia. Der er gobliner. De har sikkert aldrig smagt en burger før, tror jeg. De to troldmanden, men jeg skal jo lige bruge dem. Det er fint nok. Se, de har aldrig smagt en burger før, de vil ældste. Okay, hvordan kom de over broen? Jeg svinger mig den der. Sådan. Perfect. Okay, den er så også et stykke her. Vi bruger den der. Det er det oplagte eneste rigtige at gøre. Sådan der. Damn it! Jeg troede, vi havde den. Det, man bruger, er faldskærmen. Ikke også? Som man åbenbart havde i lommen. Det er nemt. Troldmand. Er du her, den troldmand? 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 Okay, troldmanden er herinde. Vi bruger selvfølgelig dynamitten. Det er gået så godt alle de andre gange. God dang it. Det vi bruger er skovlen, som kan grave i sten. En smart skovl. Når jeg flytter hus, så skal jeg have sådan en skovl, der kan grave sten. Det er helt sikkert. Nu bruger vi dynamitten. Det er genialt. Sådan. Lidt dyreplageri, vil jeg sige. Men altså, dem vil bide, og jeg vil bare samle bær. Men ingen skal få at vide, hvor troldmanden er. Okay. Okay. Vi kan kysse såret, eller vi kan give ham noget moderne medicin fra den moderne verden. Vi giver ham moderne medicin. Det virkede. Sådan. Worth it. Så skal vi bare redde byen. Det er der med ikke noget problem. Det kan vi da sagtens. Så er vi fremme. Vi tror, vi bruger den der. Det var ikke den. Det er ikke den, vi skulle have brugt. Det man gør, er, man tager skildpadden. Og okay, det er lidt sødt for skildpadden, vil jeg sige. Men okay, fair nok. Så er vi her. Vi tager den der. Det er det eneste rigtige. Det var det ikke. Det var det eneste forkerte. Okay, du... Goddammit. Det man gør, er, vi læser i bogen. Hvad står der i bogen? Der står, han skulle tage den. Okay, du tog han den. Det er fint nok. That's fine. Her drage. Ud med jer. Vi er lige kommet. En burger. Selvfølgelig skal vi bruge den der. Hvorfor skulle vi ellers have den der stav, hvis ikke det var fordi vi skulle bruge den? Hvad skal den stav så gøre godt for? Hva? Vi giver den burgeren. Den har nok heller aldrig smagt en burger. Og så er den happy. Har vi gjort det? Og så flyver du bare væk på den. Hvad med mig? Hvordan kommer jeg hjem nu? Oh god, der er sket et mord. Hvad for et våben er mund blevet brugt? Der ligger en pistol. Ikke også? Der ligger en pistol, det vil jeg altså mene om. Der ligger også... vi kan vælge mellem en metaldetektor eller sværet i sandbunken. Sværet i sandbunken. Det var en par bløg. Nu kan han have grad. Hvordan kan det være game over, bare fordi... Okay, det er fint nok, ikke også? Vi bruger selvfølgelig metaldetektoren, ikke også? Prøv at se en stor skjort, han har på. Eller skulle jeg se en lille skjort, han har på. Bullets, a gun. Hvad var motivet? Det kan ikke være tegnebogen, vel? Fordi... den er der jo stadig, men... kameraet! I got it! Kameraet! Gosh, lad os... hvad? Det går i stykker? Det er tegnebogen der også! Okay, men i mellemtiden, der kan vi jo byde velkommen til Tobias Pang, der har valgt at blive gudfan på kanalen Tobias. Det skal du bare vide. Det er jeg super, super glad for. Og politimanden her er nu, han hedder faktisk Tobias. Og Tobias, der var den ikke også. Tobias, vi har fundet det. Der er pungen. Der er et billede. Han er Secret Service. Han er præsidentens bodyguard. Er nogen spor? Det er vel teknisk set et spor. Okay, rul nu. Der er et stykke papir. Vi har fundet noget skrald.
Skraldet kan være sporet. Prøv at se, hvad du har gjort. Det er da også... 3 for 3, ikke også? Brug gamer lige herovre. Lag mærke til, at billedet i tegnebogen faktisk var af præsident Trump og en Secret Service Guard, fordi... Det kan være, vi skal redde Trump. Det kan være, det er det, vi skal. Wow, okay. Det her sporet... Hvad var sporet helt præcist? Nobody knows. Ingen ved det. Sporet her. Det er et firmalogo måske. Fedt spor. Et firmalogo. Oh god. Vi er nødt til at komme ind til computeren, men der er en laserstråle. Jeg ved til gengæld helt vildt meget om, hvordan man klarer det. Vi spiller rigtig mange op i her på kanalen. Vi moonwalker os igennem. Yeah. Sis. We did it. Okay. Hvad er svaret? Hvem er mest dedikeret? Det er Trump og Obama. Trump. Wrong attack mode. Okay. Rolig. Hvor er det dumt. Det er ikke til at sige, hvad det rigtige svar, men vi er nødt til at gætte. Har musikken ikke også ændret sig, eller er det bare mig, der husker forkert? Var det ikke en anden musik, vi havde i de første videoer? I don't know. Urbama. Tillykke. Du har gættet rigtigt. Fed kode. Hvordan kan vi finde koden? Vi kan bruge Google Maps, eller det der logo, som ingen kender. Ingen ved, hvad er, ikke også? Hvad tager vi for en? Google Maps, helt klart. Så kan vi se, hvor de har været henne, ikke også? Oh god, det kan vi ikke. Det er åbenbart for kompliceret. Goddammit. Det rigtige svar er selvfølgelig... den der. Ikke også? Vi kan ikke sige det. Det er monetized. Ja, det er den der. Okay, vi har fundet ud af, hvor den er henne nu. Jeg ved ikke, hvordan. We did it. Velbekomme. Oh god, vi kommer for sent. Not good, vi kommer for sent. Vi kan ikke redde Trump. Okay. Han har set os gå ud af bagdøren. Jeg er nødt til at dirigere sniperen. Hvad skal vi gøre? Vi skal få ham til at sigte på stolen eller på håndtaget. Stolen. Helt sikkert stolen, ikke også? Sådan, nu kan han ikke komme ud. There we go. Vi er syge nok til det, ikke også? Vi er pros, pro gamer. Han opdagede ikke sniperen. Han troede bare, stolen gik i stykker, eller? Okay. Vi slukker lyd. Vi tænder fjernsynet. Det er en super god idé. Yeah, det virker. Det virkede ikke. Det vi gør, vi slukker lyset. Piu. Sådan. There we go. God sniper. Hvorfor ikke bare skyde ham med sniperen? Forstår jeg ikke. Har det ikke været nemmere? Okay, hvordan skal vi vise ham, hvem man skal skyde? Vi kan enten bruge en mikrofon eller Twitter. Twitter? Oh god, fordi Trump går selvfølgelig på Twitter med det samme og tjekker det. Det er smart. Det er mega smart, for Trump er hele tiden på Twitter. Genialt. Godt lavet. Det var genialt. Okay, nej, jeg skal ikke have det der Johnny Depp look. Alright, så nu har vi åbenbart reddet præsidenten, ikke også? Nu skal vi redde Save the Girl fra en kæmpestor abe. Det man gør, man griber selvfølgelig til våben med det samme. Okay, lige der, når han er så stor og jeg er så lille, så er det rigtige svar. Det rigtige svar er selvfølgelig at tage et selfie med aben. Eller blende den. Vi blendede den. Goddammit. Giv mig alle dine penge. Hvorfor det? Og så er det, man griber til våben. Det man gør, er, når du møder en røver, og du har en spand maling, som man har... åbenbart, så kaster man det på røveren. Done! Han har gjort det. Okay, tredje gang er lykkens gang. Nu bruger vi det svær, ikke også? Hvordan kan man forbi her? Jeg ved det ikke. Brug sværet. Goddammit, der er ikke nogen sådan svær. Stylter. Selvfølgelig. Lad mig prøve det her. Ja, okay. Jeg kan også godt se det nu, fordi... hvordan skulle vi have fået hende med over? Skulle jeg så kaste stylteren tilbage til noget? Hvad nu, så du ikke kunne... Der er mange huller i den plan. Det man gør, er, at du ringer efter en... brandbil? Nej, det gør man ikke. Man ringer efter en bil, og den kører bare gennem flammerne. Ja. Okay. Det kan vi... okay, fint nok. Så det der... giver en lille abe, eller? Lidt tvivl om, hvad det betød. Ikke også? Okay. Så en lille abe... er det så den, der bliver til en stor abe? Nej, jeg ved det ikke. Okay, hvad vil aben have? Banan, selvfølgelig. Aber elsker bananer. Ikke forskeraber, der er det anderledes. Forskeraber, de er ikke interesseret i bananer. Forskeraber, de vil have energidrik, eller hvad det andet var. Der. Her, tag en energidrik. Han var forhekset. Jeg er ikke til at forklare afsted.
Der er der så rimelig meget at forklare, vil jeg sige. Okay. Gør noget! Okay, skal jeg gøre... Er det hende? Okay, vi bruger boomerangen. Vi bruger ikke boomerangen. Det var en dårlig dag. Det var en dårlig dag. Det var en dårlig dag. Spejlet. Spejlet, selvfølgelig. Så... Åh, oh, det var genialt. Der var det pigen, der reddede os, så er det? Der var det os, der blev saved af the girl. Very nice. Okay, skal vi bare tage den, eller skal vi putte den i en plastikpose? Putte den selvfølgelig i en plastikpose. Det er klart. Du har ikke bare diamanter i hånden. Du fitter dem jo. Ikke også? Diamanter skal ikke, må ikke være fedtede. Han har gjort det. Next. Nu går vi den anden vej. Det er altid forvirrende, når vi går vand. Okay. Så tæt på. Hvordan skal vi komme over der? Nej. Vi plejer at sige, at jetpacking er en super god idé. Det er det aldrig. Vel? Så vi bruger selvfølgelig paraplyen. Sådan. Jetpacking er altid en dårlig idé. Det har vi lært. Oh god. Han vil have min diamant. Gå derop. Okay. Du kan spørge. Fuck, mand. Nu bruger vi bananen. Det er alt sammen en del af min plan. Ja, okay. Aben er sur. Vi kan ikke give hende pigen. Skal vi giver den lige. Vi ser lige hvad der sker. Vi giver den pigen. Han er selvfølgelig interesseret i at smage en burger med en diamant i. Wow. Og så blev han tryllet om. Jeg har ikke helt forstået, hvorfor det er, at diamanten tryller ham. I don't know. Nej. Skal vi ikke? Okay. Lige nej. Hvis der var noget, der lignede sådan en detektiv, så ville vi gerne. Der er ikke noget, der ligner en detektiv. Hvorfor kan man ikke? Jeg synes, det er snyd. Altså, da vi var spillet Save the Girl, ikke? Altså, der kunne vi både købe nyt hår til hende, vi kunne købe nye sko til hende, og vi kunne købe nyt tøj til hende. Med detektiven, der vil vi kun købe tøj. Han er jo bare ligeglad med alt andet. Men se, der følger selvfølgelig også sko med og sådan noget. Altså, jeg vil ikke afvise, at vi kører det dyreste, når vi kan det. Det kan godt være, vi gør det. Det kan godt være, vi gør det. Det gør vi ikke lige nu. Der er vi slet ikke nu. Der er vi slet ikke nu, vel? Goddag. Der er to vampyrer. Der... Okay, så hun er væk. Ja, så er der kun ham. Ikke nogen vidner. Stipend. Kling. Ej, for det... Ah, det tæller ikke. Man giver ham noget... Okay. Vi tager selv noget kød. Han har bare flere knive. Har jeg flere kød? Den er god. Det er en god idé. Det er en genial idé. Sådan. Kan I se det? Perfect. Den perfekte plan. Pro gamer. Pro. No scope gamer. Okay, kan I se? Der var den. Okay, har han en bombedur, eller? Nemt. Okay, den havde regnet med, at ville gå anderledes. Det var bare at sige. Det man gør, er, du tager selvfølgelig din Sibu-lighter. Han gør også, I need to investigate. Det er jo det, han laver. Det er det eneste, du laver. Du investigator. Så ja, you need to investigate. Så dammit, jeg tænder lige for min bane her, fordi det bliver varmt den. Jeg hader sommeren, fordi jeg skal være indenfor at spille computer, ikke også? Og det er altså varmt. Okay, det er en meget glad flagermus for en, der lige har kidnappet. Åh, nej, det var derfor, han var så glad. Okay, rul nu. Mikrobølgeovn. Afsted. Get it. Altid have en mikrobølgeovn på dig. Ikke også? Med en flag med en kylling i. Ja. Helt klart. Det var dengang, jeg brugte en uge på at lære at køre på ethjulet cykel. Kan I huske det? Det blev mega fedt. Det kom en handy. Hold op, jeg følger efter os. Fridav. Okay. Det er selvfølgelig ærgerligt. Det er selvfølgelig lige... Det vi bruger. Vi bruger hatten. Sådan. Hvad for en hat? Nej! Okay. Det gav jo også mening. Så er vi så herinde, ikke også? Vi kigger endnu en hund. De er nødt til at finde på noget nyt snart. En hund. Den skal selvfølgelig have en donut. Her tager den her donut. Genialt. Goddammit. Okay, det er den sidste flagermus nu, ikke? Så er vi reddet. Vi skal save the girl. Det man gør, er, at man bruger battet. Hvorfor slog han den ikke bare med battet? Hvorfor skulle han skyde en bold på den? Okay, flagermus er bange for lys. Jeg mener, det er sollys. De er bange, at de ikke kan tåle sådan et vampyr, men... jeg er ikke sikker på, at lommelygten fungerer. Vi gør det lige her, ikke også? Der er bien. Vi skal redde bien. Kan du så gå væk herfra? Bestemmer dig selv. Bazooka. Bazooka altid svaret. Hvis du er i tvivl, så
bazooka. Ja. Du kan altid bazooka dig ud af enhver situation, har jeg lært, dengang jeg var i forsvaret. Der lærte jeg også, det hedder et panserværnsraket. Goddammit. Goddammit. Undskyld, Aschat. Undskyld, Aschat. Jeg vil, Aschat. Jeg vil, Aschat. Det hedder ikke undskyld, Aschat. Det må man ikke sige. Det bliver også sur. Det bliver sur over mange ting i forsvaret, ikke? Okay, nu så jeg ikke, hvad der skete, men jeg har en pige, der sidder og græder på fortovet. Er der nogen, der har taget hendes ting? Og vi tager selvfølgelig en lyserød sportsvogn. There we go. Så redder vi dem. Nej. Det er fint nok, det er fint nok. Et stort hul. Hvordan kom de andre over der? Yeah. Det var nej. Det er også uheldigt. Altså, at der lige skulle være kæmpe dræbervipse der, det havde jeg ikke lige set komme. Hvad, det er bankrøver? Det er slet ikke noget med dig at gøre. Du sidder bare der. Er du ked af det? Okay, nå. Det er lige meget så. Okay, vi bruger flyvehoppet, fordi det giver mening. Hvordan kom de andre over? De havde ikke noget flyvehop. Det ved jeg ikke. I anholdt. Vi skyder dem, mand. Skyd dem. Bare skyd. Skyd løs. Okay, der var det dem, der brugte bazooka-trækket. Og det burde jeg have indset. Det er genialt. Det vi gør er, vi bruger dem der. Et søm for en sømmåt. Okay, vi kan løbe. Det er jeg rigtig god til. Jeg løber efter dem. God idé. En totenslakker. Den er forbudt. Værsgo. Giv mig den. Der er en finger. Den er en lynafleder. Det kunne jeg have sagt mig selv. Det er genialt. Det er genialt. Det var cool. Okay. Så går vi herop. Trappen, så er vi her. Fede trapper, jo. Du har en pistol. He's got a gun! Pistol mod pistol. Slangebøssen. Pro gamer lige herovre. Goddag! Okay, han bazookaer mig nu. Det er mega snyd. Den er genial, den der! Ses. Okay, så fik vi pengene, eller? Vi har ikke anholdt nogen af dem, vi har bare fået pengene. Okay, så vi lader forbryderne slippe sted. Okay, fint nok. Jamen fint, det finder jeg. Den har vi mødt så mange gange, den hund. Jeg faldt ud over! Rolo. Vi bruger selvfølgelig den der. Det er klart. Ikke nogen faldskærm. Det kan du ikke nå. Det kan du simpelthen ikke nå. Du er nødt til at få din drage frem. Dit dragefly. Okay, hvordan kommer vi derned? Sådan den der? Yeah. Pro gamer. Du er anholdt. Hvad? Hvorfor er hun anholdt? Hun får pengene. Det var ikke mig. God! Nu, okay. Tobias troede, at det var hende, der havde stjålet pengene. Jeg er lidt forvirret. Ikke helt sikker på, hvad der skete der. Okay, Tobias, slap lige af, ikke også? Nu får du pengene af, Tobias. Værsgo. Se en god borger. Det er det, vi kan. Jeg skal også have så langt skæg, jeg kan stå sådan og nuller det sådan. Er det ikke det dyreste skin, det der? Vi skal ikke have det. Han ligner ikke en detektiv. Skal vi have det? Nu får vi det lige. Så har vi den der. Wow. Lad os lige se. Det er det dyreste skin, ikke? Vi har det dyreste skin nu. Men er det fedt? Det koster 3.000. Lidt i tvivl om det er fedt. Han ligner jo ikke rigtig en detektiv. Vel? Vi har det på i resten af den her video. Det er godt ved at tage det af igen. Hjælp med at finde et rumvæsen, der er sluppet væk. Easy peasy lemon squeezy. Du kan ikke sige easy peasy lemon squeezy. Vel? Den er ikke på YouTube lige nu, fordi Koda og YouTube er uenige. Så du kan ikke høre Easy Beast, der er på squishy. Det vil jeg tænde, vel? Okay, så rumvæsenet er nok den der, tror jeg. Lige præcis. Du er dygtig. Ja, tak. Tak. Det siger min mor også. Okay, den her er en lille smule sværere. Pff, det er den der. Nemt. Godt, du klarede testen. Okay, har du rumvæsen med, jeg skal gætte, eller? Okay, vælg noget udstyr. Jeg har set Ghostbusters, ikke også? Og hvis der er noget, de har, så er det noget, der ligner støvsuger. Så den... Hvad har du gjort? What? Hvad? Nej. Det vi vælger er brillerne, og man bruger det med til at finde alien. Okay, jeg har det. Så nu kan vi finde ud af, hvem alien er. Tror jeg. Okay, fedt. Rigtig fedt. Det er lige det, vi kan. Kan du ikke se, jeg har taget mit pæneste tøj på i dag? Jeg tager en pæneste tøj på i dag. Vi bruger Men in Black-trækket. Altså et Men in Black. Ja, der er jo ikke går. Okay, hvor starter vi henne? Bag barn. Helt klart bag barn. Gratis øl. Det er så meget rumvæsenet der.
Det okay. Jeg føler mig fed på det seneste. Jeg vil rigtig gerne have en is. Okay, hvem af dem er rumvæsenet? Det er hunden. Det var ikke hunden. Hunden er ikke rumvæsen. Hvorfor var den ikke det? Ah, fordi rumvæsenarmen har den samme farve som vampyren. Ikke også? Vampyren is the one. Det er... Frut. Den er rumvæsenet. Vi har den nu. Vi har den nu. Men en Black Kongin i sit fodbold outfit har gjort det. Skal jeg... Nej, skal jeg den der? Vent, vent. Hvor blev den af? Brug din grisetryn. Den er rigtig god til at finde trøfler og rumvæsener. Sådan. Sådan. Så der er noget griskage. Det er derfor, vi er så glade for griser hjemme. De smager godt, og de er vildt dygtige. Ikke også? Okay. Hvordan får vi... Hvor vi... Lokker vi den frem? Den vil gerne have is. Vi lokker den frem med is. Amen, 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 amen. Hvordan fanger vi den så? Hva? Pokeball. Yeah. Værsgo. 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 Bro gamer. New skin unlocked. Let's go. Okay, okay, okay. Det her sted er ondt. Jeg er nødt til at efterforske det med mit kamera. Hvordan kan et sted være ondt? Der er den der hund igen. Kan vi ikke bare... kan vi ikke... I don't know. Her. Blev vi spist? Jeg er lidt i tvivl. Har vi vundet? Jeg tror ikke, vi vandt. Vi vandt ikke. Okay. Hvad er den anden? Er det en røggranat, eller? Det virker, det er dyremishandling. Okay, det er en røggranat. Puff. What? Hvad skete der der? Nå, jeg er også lige meget gørs. Det man bruger her, han har en hammer, og så tænker han også, skjoldet, det er genialt, Kongin. Det er det ikke. Du skal bruge fjederen. Fling! Nå. Det var lige præcis det, jeg regnede med, der ville ske. Okay, brug fjederen igen, brug fjederen igen. Det kan du ikke. Okay, okay, du kan give ham stød, give ham stød. Det er genialt. Bzzzt. Kan se det? Iron Man, go home, man. Det er en cyborg. Det kunne jeg da godt have sagt til dig. Det var derfor, vi gav den stød, jo ikke også? Tag den der Thanos-handske. Du kan også lige tage hammeren, den er meget sej. Nå, den vil den ikke have. Det er meget, det er lidt med hammeren. Vi skal ikke have hammeren så. Okay, okay, okay. Den, okay, det er ham, der laver den. Det er Frankenstein. Hvad gør vi nu? Kød. Lad os gå kød. Vi giver ham noget kød. Vi giver ham noget kød. Pshu! Nice save. Godt reddet, Kongin. Tak skal I alle sammen. Pro gamer, lige herover. Han ødelægger beviserne. Okay, men er de ikke på en harddisk et eller andet sted? Er det ikke på internettet, kan vi? Okay, det vi gør, ikke også? Det vi gør, vandpistolen, helt klar. Pro gamers. No. Har vi ikke det? Okay, der er en ny en. Så vi har vi lidt ødelagt den der, har vi slukker lyset. Der klarede vi den. Med lyset slukket, så er det en åbenlys win. Det er klart. Jeg er nødt til at fange ham for mig. Okay, det kan du godt. You can do it. Brillerne. Har vi nattesyn? Seats noobs. Sådan. Okay, det lugter for dårligt. Jeg vil ikke gå derned. Du tager den der på. Okay, også. Helt klart. Hvad for noget? Nej. Det er tarveligt. Bare fordi man har levet godt det sidste stykke tid og ikke kan komme ind i røret. Altså, og så skal det er fat-jaming lige der. Det er, hvad det er. Så det vi åbenbart gør, vi nøjes med masken, ikke også? Vi tager kun masken på, så kravler vi igennem helt ren. Vi er overhovedet ikke blevet beskidte. Ja, og så... Hvordan kommer man derom? Det er snyd. Vi har handsken. Vi har vores egen handske. Yeah, good trick. Ses! Godt arbejde. There we go. Vi er taget til disco party. Oh god, jeg har glemt at skifte til det rigtige skin. Jeg ved ikke, det der skin på. Det der skin er skrald. Hun er blevet forgiftet. Okay. Det kan være, hun så, hvad du havde på og tøj. Jeg synes, det var mærkeligt. Vi kigger på billedet. Hvem kan det være? Han ser ond ud. Så ved vi det ham. Ikke også? Han ser ond ud. Tobias, slap nu af. Jeg er faktisk også politibetjent. Ikke også? Det er kun mig, der er politibetjent her. Okay. Nå ja. Det er sådan, det kan gå. I mellemtiden, så kan vi jo lige byde velkommen til Maiken Christensen, som har valgt at blive gudfan på kanalen. Maiken, det skal du bare vide. Det sætter jeg kæmpestort pris på. Og jeg vil gerne kalde det her for Maiken, men jeg er bange for, at vi ikke ser hende mere i spillet. Og så er det lidt ærgerligt også. Men hvis der kommer en kvinde, som vi kan kalde Maiken, så kalder vi Maiken.
Det lover jeg. I spiser lav mig skyld. Ja, det er Tobias. Det er Tobias fra sidst, ikke også? Vi tager kjolen på. Nu er jeg Maiken. Ah. Det kommer ikke til at hoppe ved. Det gør det ikke. There we go. Der var han. Det er personen i fotoet. Han sidder med en smuk kvinde. Det kan være Maiken. Min bror. Megafonen. Stop. Han har forgiftet vinen. Godt arbejde, kapkin. Godt arbejde. Godt arbejde. Nej, vi skal ikke have den der. Nu er det varmt, ikke også? Allerede nu blev det varmt. Huh. Oh, det kunne være, at jeg skulle have lanceret nogle shorts i stedet for. Okay, skal vi tage til 4. eller til 5. sal? 5. sal, det er der, han er til. Vi tager til 4. Det er det åbenlyst rigtige at gøre. For så tager vi trammen det sidste stykke. Hvis nu han står... Åh, oh, nej. Okay, fint nok. Vi tager 5. Ja. Okay. Ja, hvad er det her? Det ved jeg heller ikke. Det man gør, man bruger sin indbygget... Nej, det... Nej. Nej. Det gør man så ikke. Det er lige der, gør man det ikke. Man bruger selvfølgelig det bræt, man altid har i lommen, ikke også? Vi kommer faktisk fra Herlev. Man har altid et bræt i lommen. Ligesom dem fra Albertslund med jern... Du forstår det godt, ikke også? Du har en vandpistol. Han har en vandpistol. Psst. Hvad så? Nu er det ham, der er den grønne. det føles mærkeligt. Okay, det er fedt. Vi gjorde det. Hver gang vi slutter en af banerne, og der kommer den der musik, så kommer der sådan dum-dum. Og hver gang, så tænker jeg, er det min nabo? Eller min overbo, der er træt af mig og banker i gulvet? Det var det ikke. Ja, det kan godt være, det ved jeg ikke. Jeg har høretelefoner på. Bare I også kan høre det, ikke? Og kan I også høre det? Super. Nej. Vi tænder lyset, fordi ellers så springer dem der i luften, ikke? Skal I se det? Det skal man ikke gøre. Hvad du nu gør? Du ødelægger min test. Okay. Hvad er det der, det har været der på de andre også? Det der, han har på hovedet. Hvad betyder det? Hvorfor? Jeg ved det ikke. Det man gør, ikke også? Man giver ham en nål. Man punkterer ham. Hvad gør vi så? Nu er han punkteret, ikke også? Nu er han min egen størrelse. Og så bruger vi raketten. Yeah. Pro gamer lige herovre. Så kommer Tobias ind og tager æren selvfølgelig, ikke også? Men pro gamer lige herovre. Kan I se det? Wow. Godt arbejde. Hvordan var den igen? Vi skal være stille. Så er det godt, jeg har købt et hus, snart flytter ud i mig. Okay, nu gør vi det, mens jeg lige husker det også. Vi skal... Der er kun... Altså, det er det eneste rigtige outfit at have på. There we go. Bane nummer 70. Han har gjort det. Vi er nødt til at redde hende. Hun er blevet til sten. Timeglas. Brug timeglas. Det er en god idé. Ah. Wow, hvordan... Hvordan virker timeglasset? Okay, det er Medusa. Du må ikke kigge Medusa i øjnene. Så bliver du så sten. Ikke også? Det Medusa gerne vil have, det er en kage. Okay, det var ikke... Jo, det ville hun have for meget. Ikke også? Hun havde kagen, og så... Okay, det er fint nok. Jeg er lidt lort. Som om du gør noget, mand. Det man gør, er, at man bruger græs... Okay, vi giver hende græskerhoved på. Det giver mening. Det giver mening. En blindgyde. Ah, du kan gå udenom. Du bruger den der. Altid brug de sjoveste løsninger. Hvis der er en åbenlys løsning og en sjov løsning, så altid brug den sjove løsning. Virker hver gang. Ligesom Spider-Man. Ah, det er fordi hun er blevet bidt af en slange, som er blevet til Medusa. Jeg er sikker på, at det er sådan, det... Der var den igen. Vi er nødt til at finde kuren. Goddag, vi er på hospitalet. Der er noget vand på gulvet, og vi kan åbenbart ikke komme forbi vandet. Så tager vi rulleskøjterne. Okay, det var åbenlyst dumt jo. Det var det. Men nogle gange så er det åbenlyst dumt, det er rigtigt, så... I don't know, man. Det kan da ikke være ansat til at vaske tør gulv op her. Det kan da ikke være mit ansvar. Slangen! Det ligner en dameslange, kan I se det? Sådan. Den synes selv, den er mega smuk, men den er til sten! Sådan. Goddag. Jeg skal have en kur til et stykke sten-ting. Det der. En kur på det der. Kan vi... Ikke helt sikker på, hvad der skete der. Men det vi gør, er, at vi viser dem billeder af slangen i stedet for. Så får vi den der, ikke? Det giver mening. Det giver mening hele vejen. Det har hele tiden givet mening. Ikke også? Slap af. Ah, Maja og Maiken går en tur. Maiken og jeg. Slap af. Det var en joke. Okay, hvad gør vi her? Bowling. There we go. Sådan. Boop. Bowling all the way through. Okay, det er en lille pige. Sådan. Okay, nu virker det. Ja, nu virker det. Så bruger vi slangebøssen. Yeah!
Mor! Du kan godt løbe ind til din mor. Hun er lige tabt til Pro Gamer Keen. Yeah. Nej, jeg skal ikke det der. Det er også mega grimt. Jeg skal væk her. Jeg ligner en baseballtræner. Baseballboldtræner. Er det baseballbold? Jeg ved det ikke. De er blevet Maiken, og Frederik er blevet gift. Og nu skal Frederik på toilettet. Bare gå afsted. Jeg venter her. Jeg tror, den cykel kommer til at blive brugt, tror jeg ikke. What the crap? Hvem gjorde det? Yeah, yeah. Hjælp mig. Rolig, Maiken. Jeg hjælper dig. Vi ringer efter en ambulance. Det er det eneste rigtige at gøre. Du kan ikke bare køre fra en. Tusind tak, her detektiv. Det var så let. Det var det mindste, jeg kunne gøre. Ikke noget førstehjælp eller noget. Nej, nej, nej. Jeg fik dig! Okay, Benny er tæt. Men støvsugeren. Virker den? Det virker ikke. Støvsugeren var en dårlig dag. Det var lige der, der er det ikke støvsugeren, man skal bruge. Det kan godt se nu. Okay, hvor mange tror, at det er kæresten, eller hendes nye mand, som har kørt hende over, fordi han alligevel ikke vil blive gift med hende? Ha? Skal vi lige komme til Arne nedenunder nu, inden vi når til afsløringen lige om lidt? Okay, han har kørt galt nu. Sids. Hvor gemmer han sig henne? Gemmer han sig om hjørnet eller lige fremme? Oh, lige fremme. Helt klart lige fremme, ikke også? Åh, oh, man! Eller hvad? Var det rigtigt? Nej, det var ikke. Oh, goddammit. Han er lige om hjørnet, ikke også? Han er lige om hjørnet. Det er bare fordi, det her spil, der er det typisk frem eller tilbage. Det er aldrig op eller ned, vel? Skip, der var den igen. Ude i en skov. Se, der var han. Kan I se det? Jeg er her for at finde flygtningen. Nej. Jeg har luret dig, ikke også? Hallo. Du kan godt føre dig ordentligt over for Maiken. Det er helt sikkert. Vi har luret ham. Okay, der er sådan en fælde op, kan vi godt se, ikke også? Hvis jeg nu binder snørebånd. Sådan. Lige i foden. Rob gamer. Han snyder ikke også. Jeg har luret ham. Hvad kan der mon være her? En fælde. Jeg vidste... What the crap? Okay. Hader ham der. Det man gør i stedet for, hvis jeg nu bare hopper over den. Gør, så kan han ikke skubbe mig. Kom herover hurtigt. Det er en fælde der, den fælde. Sådan. Pro gamer lige herovre. Vi har luret ham. Han ved godt, at jeg har luret ham. Der må være en vej forbi her. Ja, denne vej måske. Dine af mig her. Så har vi gjort det. Wow. Han tabte noget. Et spor. Din kone havde en forsikring. En livsforsikring. Og bare rolig, hun har det fint. Dammit. Hvad skete der der? Blev han usynlig? Er det der sket? Han er blevet syg. Okay. Han slap væk. Han har tænkt sig at dræbe hende nu. Okay. Rolig nu. Nu skal vi for seriøst save the girl. Det kan jeg godt lort for. Han er et monster. Sådan. Den her gang virker den. God! Altså, den virker vel teknisk set ok. Det giver ikke nogen mening, at den skulle ramme mig i hovedet og ikke magneten. Det vil bare sige. Fordi det er jo magneten, der trækker, så det er jo magneten, den vil... I don't know. Det giver ikke nogen mening. Megafonen har aldrig nogensinde fejlet os. Værsgo. Sådan. Du har godt taget flugten. Sådan. Hvad sker der lige præcis der? Oh god. Det er en obby. Han har lavet en obby. Gummistøvler. Gummistøvler. Jeg kan også, det er altid svaret. Du er fanget. Du har ikke nogen steder, du kan løbe hen. Måske ikke. Brandalarm. Fanget. Kom, Tobias. Vi har ham nu. Det er super godt, det der. Godt arbejde. Yeah. En losing. Han skal have meget mere end en losing. Fancy. Vi skal ikke have det. Vi har ikke noget brug til. Vi ser bedst ud, som vi ser ud nu. Det tøj, vi havde på hele starten af, det er det pæneste. Har jeg også lagt mærke til, at kontoret er blevet mega nice nu, fordi i starten, der var det bare sådan bare væk, han boede på opad. Nu har han en rigtig awesome kontor. Very nice. Tap to start, I'm done it. Jeg har fortjent en ferie. Ja. Hver gang jeg er på ferie. Hey, man skal faktisk sidde ned, ikke også her? Husk, der er den. Ses. Der. Okay, hvordan fik du den gennem security? Kan jeg lede med ham på hjælp, der kan jeg godt lade dig for. Nå, okay, vi lægger sidde ned. Det kan vi også gøre. Og så binder vi ham med det. Der er den. Nemt. Sådan. Hvor er den anden røver henne? Vi bruger sure så. Okay. Det er dumt. Ej, det er dumt.
Altså jeg vil også sige, hvis du skal bruge sure sokker, så tag dem over på hans næse. Ikke også? Væk fra din egen næse måske. Vi bruger fjeren. Ingen kan modstå at blive killet med en fjer under fødderne. Very nice. Okay, vi har gjort det. Det er ligesom i Fortnite, ikke også? Så kan man tvinge folk til at sige, hvor den anden er henne. Hvordan? Hvordan kommer vi mod derind? Jeg er ret sikker på, at døren indtil piloterne ikke kan åbnes udefra. Så, men okay, vi bruger selvfølgelig brandslukkeren. Kom indenfor. Må I skyde ombord på et fly? Er du sindssyg? Prøv lige last. Arh, han skød mig! Hader ham der. Ah, mega nederen. Okay, men så skyder vi bare ham. Okay, det var også en måde at gøre det på. Der er en bombe ombord på flyet. Okay, sig hvor bomben er henne. Åh, jeg er lige meget. Jeg finder den ude på toilettet. Det er et stort toilet for et fly. Der var bare at sige, kan vi ikke... Vi bruger hårdtørren. Vi fryser den. Det er ikke hårdt. Det er en frysetør. Vi bruger frys. Vi har frosset den nu. Jeg ved ikke helt, hvad... Han er væk. Oh noes. Så længe flyet ikke styrter ned, så er jeg glad. Det vil være det værste, der måske. Okay. Så vi skal finde ud af, hvor... Kan det være ham der? Ja. Okay, det er ham der. Det er ikke en dame. Det er ham der. Vi bruger... Ja! Yeah. Genial! Ej! Jeg prøvede at redde dig. Goddammit. Det er en type alligevel. Vi bruger musen. Hvis der er noget, hun er bange for, så er det mus. Sådan. Det var hende for helt for den første, vi lavede, ikke også? Det allerførste, det var, at hun havde været utro. Med en eller anden. Noget af den stil. Okay, nu bruger vi... Vi har tårspray. Vi bruger tårspray. Virker det? Det virker da fint. Han gav dig op. Så bruger vi nogle bønner. Værsgo, så slår hun en kæmpe prut. Hvordan? Det kan hun ikke lide. Det kan hun ikke lide. Okay. Jeg er nødt til at forhindre mig at løbe. Håndjern eller... Sådan. Aldrig håndjern. Altid det der. Og nu har vi fortjent en ferie, hva? Det var fordi, han ødelagde lidt min anden ferie. Ferieoutfittet! Det skal vi have. Ferie. Oh god, selvom vi er på ferie, så er vi nødt til at arbejde. Okay, lad os tage det. Du kunne også da være. Lad nu... Oh god dammit, det er jokeren. Godt, han har lige sat ild til det hele. Okay, her politimand, du kan godt lide Tobias. God, hvad sker der? Er det fordi, jeg ikke har pænt nok tøj på dig? Jeg kan da tage mit andet klovnetøj på, hvis det skulle være. Sådan, there we go. For en klovn til en anden. Det er en fælde. Jeg kan godt se. Jeg gider ikke den der magnet mere. Jeg tror det er magneten, men alle de gange vi har brugt magneten, der har den været en fejl. Uden at en løve. Du er løvernes konge. Du er min søn. Den vil bare lege. Slap nu af. Den vil have noget at spise ved den. Amen. Det kunne den godt lide. Brug gamer lige her. Første forsøg. Easy peasy, lemon squeezy. Han har gjort det. Så er vi i cirkus. Okay, hvordan kommer jeg derover? Du har allerede vist, du er sindssyg til ethjulede cykler. Yeah! Hvem vil ride på løven over? Det var sindssygt. Ild? Selvfølgelig er der ild. Vi bruger brættet. Det er genial. Okay, heldig at han ikke faldt ned i ilden. I det mindste. Det man bruger er en flyvende kost. Som man lige havde. Okay, han har en kniv. Hvis du tager magneten igen, så... Nå, det gjorde han heldigvis. Okay, vi bruger den der, for den er sjovest, ikke også? Okay, han overlevede. Vi får ham. Publikum er rimelig forstenet. De er rimelig glade med, hvad der sker. Okay, du har ikke nogen steder at løbe hen. Udover hen over de brændende kul. Goddammit. Kan vi ikke bare... Kød. Very nice. Og så kan man også lige spise noget af det. Der er meget ild lige nu, ikke også? Okay, vi bruger brandslukkeren. Brandslukkeren virkede sidst. Han er sikkert op i... Han var oppe i skovstenen, ikke også? Genialt. Hej, løve. Men det er jo den løve. Den er jo... Vi er jo gode venner med den der løve fra sidst. Kan du ikke huske det? Jeg gav dig... Ja, lige præcis. Game over. Den er glad for at se mig. Det er da ikke game over. Hvis det er sådan, det vil have det, så får den med pisken. Wapow! Sådan. Rawr. Gjort det. Kloven er fanget. Nemt. Det er nemt. Johnny Depp lukket. Nej, jeg vil ikke have det. Nej, vi skal ikke have det. Vi skal også have det andet på igen. Det ser meget bedre ud, sådan den der. There we go. Sådan. Åh, min kæreste er blevet...
og så er vi til den blå planet. Han kysser med en havfrue, hvad sker der? Vi ringer til hende. Vi ringer til hende. Har du set det? En kys. Det skulle da ikke bestemme, hvem jeg ringer til. Hader den blå planet, hvis det skal være sådan. Vi tager et billede af dem med det gammeldags kamera. Busted. Efter den havfrue. Stop den havfrue. Hvor blev hun af? Jeg kan se, at hun gemmer sig bag delfinen. Bold. Helt klart bold. Ikke bolden. Hvor bolden gør den bare voldelig. Åbenbart. Den får en fisk. Værsgo. Så er den glad. Haha. Busted. Mega nederen havfrue. Okay, så er du derovre. For der skal komme over vandet. Åh nej, ingen ved det. Helt klart brug blæks på den. Hvad skulle det gøre? Hvad skulle der ske der? Hvad? Vi bruger bolden. Sådan der. Sådan. Vi har gjort det. Pro gamer. Lige herovre. Woo! Congratulations. Sådan der. Kom tilbage. Okay, så der er delfiner, og kongen af delfiner er der også. Hey, jeg er faktisk også en konge. Jeg vil. Sådan der. Du kan være min dronning. For den der. Åh, der er en sæl, løb altså. Det er hvad man får ud af at se National Geographic. Kom ud, jeg har set dig. Støvsugeren. Så virker hver gang. Hvad sker der helt præcis lige der? Du skal ikke dømme os, eller min kærlighed. Okay, men er hun en ægte havfrue eller? Prøv lige at give en fisk. Hvad sker der? Det er alt væk. Det er alt væk. Det var ikke det, der hjalp. Støvsugeren kan altid afslutte. Det var, han var slet ikke... Hun, det var ikke en ægte havfrue. Du løg. Det er dig igen. Men det er da ikke meget, du skal være sur på. Det er da ham eller hende, der har løjet. Ikke også? Vi kan ikke bruge kameraet igen. Nu ringer vi til... Kom hen til pingvinburet. Hvad er der galt med den her gang? Det var ikke mig. Det var ikke mig. Han bliver ved med at være utro. Vi har billederne. Vi har billederne. Prøv at se billederne. Vi kan se de billeder. De beviser det hele. Goddammit, det beviste du nul. Skrald billeder, du har taget, mand. Vi bruger den der. Se på ringen. Han har gjort det. Wow. Nej, det skal vi heller ikke have. Der er ikke meget detektiv over Sultan Ahmad her. Okay, vi skal bare have vores detektivtøj på. Det er det eneste, der virker. Vi har prøvet med badetøjet. Vi har prøvet med fodboldtøjet. Resulterer bare, at vi bliver afvist, hver gang vi skal ind de fine steder, ikke også? Skal vi ikke have... Endelig kan tage en pause på fjernbetjeningen. Hjælp! Fjernsynet? Det er lige en usikker altan, det der. Bare til. Okay, vi bruger paraplyen. Den nemmeste måde at komme ned på til enhver tid er paraplyen. Ikke også? Mary Poppins har gjort... Okay. Plaster virker hver gang. Thank you. Det var slet. Jeg kunne se, det var det, der skulle til. Åh, der er en varulv og askepot. Guldsvær eller sølvsvær? Er det ikke varulv og sølv, ikke også? Det er de ikke tål. Sådan. De elsker guld, hader sølv. Sådan. Brug tip lige der, hvis du skal overleve den vilde verden. Congratulations. Varulven. Hvor skal du hen, mand? Hvad tror du selv? Okay, der er min gode ven, Alligator. Frank hedder han faktisk i virkeligheden. Men Alligator, min bror, den der. Yeah. Very nice. Du kan aldrig bruge kosten to gange træk. Vi skal godt lære det med sammen. Hvis du har kosten, aldrig to gange træk. Never ever. Hvor kan varulven være henne? Hvor kan den være blevet af? Støvsuger. Swip. Hvad vil du gøre? Okay, nu kommer månen. Okay, rundt nu. Vi vil have solen frem. Woo! Ah, goddammit. Du gør mig til menneske igen. Ja. Flere varulveproblemer. Jeg er lidt fjult. Er han sur på mig, eller er han ikke sur på mig? Sådan, vi har gjort det. Er I klar? You ready for this? Tobias, slap nu af. Du skal ikke pege på mig den der pistol der. Du er sindssyg. Jeg er faktisk en varulv i min fritid. Ses. Ja, nu gør jeg hvad? Very nice. Plaster. Altid plaster. Tomatketchup. Det er sikkert tomatketchup. Det er slet ikke blod, det der. Hun bløder ikke noget sted. Rawr. Varulv. Okay, og nu flyver vi til månen. Vi flyver varulven til månen.
Congratulations, new skin unlocked. Mega nice. Okay, herr præsident. Vi har lige reddet ham, ikke også? Det er fordi, jeg har fået at vide, du er far. Hvad for noget? Jeg har ikke nogen problemer med noget som helst. Oh god, oh god, oh god. Vi springer ind foran og redder ham. Reddet ham? Jamen, jeg nu er jeg tvivl. Døde de begge to, eller? Jeg føler, at jeg reddede præsidenten der. Det må jeg bare sige. Okay, okay. Vi bruger fodbolden. Fordi det, der kan de rigtig godt lide USA. Fodbold. De elsker den. Very nice. Tusind tak, fordi du reddede mit liv. Det var så lidt. Det var så lidt. Må jeg få en præmie? Hvem har tændt mine forsvarssystemer? Det ved jeg da ikke, mand. Jeg synes, det rigtige svar, det må da være en granat. Det virker da som... Det virker da! Det virker da! Vi bruger magneten. Magneten af en eller anden grund slår det fra. Det er ikke et problem. Sådan. Hvad skal vi tage? Skal vi tage Air Force One eller Air Boat? Eller Air Force One eller Sea Force One? Hvad skal vi tage? Flyet. Hvis du har et fly, altid tage et fly. Altså båden, der kan være hajer og alt muligt. Altid tage flyet. Nu har jeg lyst til at vide, hvad der sker, hvis jeg tog båden. Heldigvis skal vi rejse i tiden, så vi går tilbage tilbage, mand. Vi ser, hvad der sker, hvis man tager Los Boaters. Boink. Okay, så var præsidenten for tyk, og så sank den. Hvorfor han så ikke så tyk for tyk til flyet? Det forstår jeg ikke. I flyet er der selvfølgelig en... det ved jeg ikke. En terrorist, der klædt ud som busk. Vi kan enten trykke på knappen. Hvad vil han overhovedet have? Giv mig alle pengene. Vi trykker på knappen. We fixed it. Pro gamers. Lige her. Okay, flyet er overvægtigt. Hvad skal vi smide ud? Kufferten. Helt klart kufferten. Hvorfor er den så tung, den her boks? Det ved jeg ikke. Nej, det var alle pengene. Jamen, det ved jeg ikke. Okay, så knas ind i flyet. Det er klart. Det skal selvfølgelig altid tage din egen maske på først. Gørs, det siger de altid. Lykkes det? Nej, det gjorde det ikke. Nå, okay. Herre præsident, jeg tror, vi er nødt til at bruge faldskærmen. Jeg tror, vi er nødt til at springe. Har du den? Okay, det er fint. Præsidenten har en dobbelt faldskærm på, fordi han er lidt tyk. Gørs, han skal bruge to faldskærme. Det er ikke noget problem. Next level. Vi er endelig kommet frem til din sikkerhedsbunker. Men du skal verificere, du præsidenten. Enten skal du drikke det, eller skal du... Vi sprøjter med det. Psst. Verification failed. Er det fordi... Godt, han skal drikke det. Det er der jo ikke nogen normale mennesker, der gør. Han drak det. Okay. Okay. Det skal jeg lige skylle ned. Okay, hvad skete der, mens jeg er væk? Der kom en usynlig mur ned. Vi bruger bazooka, det er klart. Boom, mand. Ikke brug bazookaen. Bazookaen er det værste, du kan bruge. Det, du kan bruge her til gengæld, er... Du kan råbe ham, det er mig, der er præsidenten, åbne døren. Og tegnet på hans ansigt betyder, at han er vred. Åbenbart. Rolig nu, hvad sker der? Oh god, hvem er den rigtige præsident? Telelinse? det var den rigtige præsident. Fordi hvis man tager et billede af ham, så gør han sådan der. Det vil jeg godt sige. Det giver ikke super god mening. Det er fint nok. Vi skal ikke have det der. Nej, vi skal ikke have det der. Nej. Hvordan? Endelig hjemme igen. Klar til bane 94. Nej, vi har det der korpor kostume på. Kæk. Øjeblik, jeg vil altså ikke have det der korpor kostume på. Jeg vil have noget andet på. Sådan. Nu er vi hemmelig agent Superman igen. There we go. Clue Hunter. Ready for level 94. Ikke også? Sådan. Det var det, du skulle tage. Goddag. Hvad skulle du være? Hvad prøver du at sjæle? Han sneaky guy. What the crap? Han stjal et eller andet ting. Okay, vi skal da have det store svær der. Tag der bare. Kia, hvad vil du gøre med det, mand? Du ødelagde rustningen. Jeg har ikke ødelagt den. Jeg bruger den. Den er ikke ødelagt, bare fordi jeg bruger den. Det, man bruger i stedet for, er fløjten. Fordi... Så kommer politimanden løvende. Sådan. Men han er lige der ikke en betjent, der kan løbe lige så meget, som jeg kan. Ikke fordi jeg kan løbe meget, men jeg kan løbe mere end ham der. Okay, rull nu. Vi har brugt skateboard en gang, så nu er det sikkert den der. Psst. Hvad? Du skal ikke nå ham. Du har så kort arm. Det der skal til, er skateboardet. Skæbbe skøn skateboard. Han er down. Han er en bu. Hvad siger du? Han er betjent. Han har ødelagt den der nu. Hvad? Må jeg bruge rustningen, når han bruger den der, hva'? Han er med underarbejde, ikke? Så tager vi solbrillerne på, det er helt sikkert.
Yeah, Matrix style. Smid den. Very nice. Du er anholdt. Du er anholdt. Hvad laver jeg nu? What the crap? What the ghost? Det er ikke et spøgelse. Det er en mumie. Jeg ved præcis, hvordan man klarer mumier. Du travler den bare op. Det ved alle da. Mumier, det er super nemt. Du skal bare pille mumietingen af den. Toiletpapiret. Okay, du har sådan en... en skorpion! Skorpion! Magneten. Magneten. Min... Sådan! Jeg vidste det. Jeg vidste, magneten var rigtig. Og du må ikke røre rustningen. Hvis du rører rustningen, så bliver den stinktosset. Du bruger selvfølgelig den der stav med magiske kræfter, det er klart. Nej! Det er også uheldigt. Det er også uheldigt. Det kunne jeg da ikke, det kunne jeg da ikke vide. Det man bruger... Du må i hvert fald ikke bruge rustning, vel? Du kan bruge gaven. Hvad sk... Luk op. Hvem der? En can of whoopass. Very nice. Vi har kun 700 penge tilbage. Så er det sagt. Okay, så er vi hernede. Der er to af dem nu. Der... nu er der kun en igen. Hvad skal du med den der? Har du tænkt dig at kaste den der på mig? Så bruger vi spilvæv. Jeg har reddet den. Ikke også? Det er ikke nok med, at de ikke må få mig. Vi skal også redde artefakterne på museet, ikke også? Hvem er den rigtige her? Hund eller kat? Hund. Det er klart. Politihunden. Er den politihund? Den tisse... Hvad lavede den? Hvad skete der? Det står simpelthen ikke. Vi bruger katten. Katten er det eneste rigtige. Så går katten hen og væser at den... Den væsede af den, fordi det var et spøgelsemumie, ikke også? Det giver mening. Det giver mening. Okay, ikke tid til at forklare. Hop ind i bilen. Den sidder fast. Den sidder fast. vi sætter ild til den. Kan jeg se det? Vi sætter ild til dem. Det var det, der skulle til. Det var det, der skulle til. Sådan, vi sætter mumien tilbage i skabet. Alt er fint. Alt er fint. Nej, jeg skal ikke have den der. Den er mega nederen. Endelig alene, mon amour, min favorit. Har vi en søn også nu? Og tog at spise noget først. Han laver mega meget ballade, ham der gør, ikke? Går du... Okay, vi spiser eller drikker først. Hun sagde, vi skulle spise noget først. Så vi drikker noget først. Vi er pros, ikke også? Spiser hun den der. Og det var din søn, der gjorde det. Kan du holde øje med min uartige dreng? Det kan jeg love dig for, jeg ikke gider. Der ligger et eller andet mærkeligt op på toppen af døren. Hvad skal vi mon gøre? Åbne den. Virker som et rigtigt valg. Det var en vandballon. Det var... det var glad dig. Jeg gjorde det med vilje, mand. Lad os åbne den med vores gyldne stok, som vi altid har på os. Sådan der. Hvad så? Hvad vil du? Han er din babysitter. Du er nødt til at opføre dig ordentligt. Den her til dig. En gratis gave. Tusind tak skal du have. Se hvad det er. Det er da meget sjovt. Nu er vi gode venner. Hvis børn giver dig gaver, skal du altid sige ja. Fordi det kan da være noget sjovt, og så bliver I gode venner. Se, nu er vi gode venner. I tænkte nok, jeg skulle have sagt nej. Nej. Jeg bruger gamer lige her, ikke også? Første forsøg. Hvor gik han hen? Og gemmeleje. Okay. Gemmeleje, hvor kan være henne? Der er legetøj over det hele. Der ligger en bjørnefælde. Vi bruger robotten. Det er det eneste regel. Hvad laver du? Hvad laver den? Det vi bruger er stylterne. Men hvad som... Jeg sagde, der ville være en fælde der. Okay, men det gjorde ikke noget. Man skulle gå i den. Tænk en mistenlig boks. Vi smadrer den. Okay. Og jeg blev lige bange for, at det var barnet, der var der. Det var det slet ikke. Så bruger vi bønnerne. Vi spiser bønnerne. Vi gasser den ud. Ikke også? Cluehunter Detective Mr. Charlie har styr på det. Ikke også? Brug gamer lige her. Catch me if you can. Jeg sad fast i noget lim. Det er en teenage-drengeværelse. Er vi nu sikre på, at det er lim, det der? Hårdtørn. Det virkede. Det var jeg klar over. Det havde jeg regnet med, den ville gøre, ikke også? Okay, så han hopper ud af vinduet. Det er da meget skønt. Så hopper du bare efter, mand. Så er vi herude. Han er hoppet i poolen. Jeg er nødt til at komme forbi poolen. Okay, vi går forsigtigt langs kanten. Ikke løbe. Okay, der er sådan en krokodil dernede. Er det din krokodil, der er? Svinger man da bare den her som en abekat. Sådan der. fang mig. Kan jeg spørge dig, der var noget vand på? Brændte vi lige barnet? Nå, okay, jeg troede lige, vi brændte. Okay, jeg er lige her. Kom bare og fang mig. Det kan du godt. Der er ikke noget problem. Vi bruger bare kødbenet.
Nu er det mig, der fanger dig. Fordi han har lavet en fælde til mig, og han gik lige i den. Okay, ikke flere tricks. Ikke flere tricks nu. Den bedste babysitter i Lucid. Vi skal i den der verden. Strømmen ser ud til at være gået. Åh, det er fordi, der er strøm er gået. Okay, jeg finder lige ud af, hvorfor strøm er gået. Ved selv at gå. Okay, det er problemet. Det er problemet, det der. Det er problemet. Vi bruger skateboardet. Det er ikke første gang, skateboardet har reddet os. Okay, nu har jeg problemet. Der tror jeg ikke, skateboardet kan bruges her. Vi bruger den der, fordi den ser bare sejere uden træ. Okay, vi tror, jeg kan bruge den med træ. Vi bruger den med træ. Jeg har kun letter til os. Og trapjælker til os. Hey, Thor, hvad sker der? Kan du hjælpe mig med at tænde for strømmen? Var noget med batteri? Skulle vi lader den op. Vi lader Thors ham op. Var det bare det, han ville? Join me to fight against evil. Ellers tak, jeg har masser af andet at lave, mand. Jeg skal faktisk hjem nu. Jeg havde faktisk en date med hende, der jeg passede. Nå, okay. Okay, vi tager så på eventyr. Min hammer er fuld af energi. Okay, er det en robothund? Giv den noget at spise. Giv den noget at spise, den robot. Thor, kunne du godt lige give mig en dap med, mand? Det er der har hammeren. Min hammer er fuld af energi. Bananskræl, det kan han ikke finde ud af. Svup. Når vi var vågnet over robotten. Det var nemt nok. Oh god. Oh god. Okay, vi bruger hammer den her gang, Thor. Kan vi ikke aftale det? Ikke nok power. Sådan. Sådan. Fik vi den? Jeg er lidt tvivl, vi har gjort. Jeg er nødt til at redde ham. Vi har gjort det. Jeg er nødt til at redde ham. Kys ham. Hvorfor skulle vi kysse ham? Vi bruger førstehjælpsgassen. Ikke også? Vi ringer efter en hjertestarter. Sådan. Fortsæt uden mig. Okay, må jeg låne din hammer så det mindste? Nå, okay, det måtte jeg ikke. Ja. Okay, der kunne vi godt have brugt hammeren, fordi den her endnu større. Kom, vi skiller den ad. Vi skiller den bare ad, mand. Okay, så har du sådan en der, Så bruger jeg den her. Det kunne da godt have virket. Vi bruger magneten. Vi har kun magneter til os. For far. Okay, hvad gør vi så nu? Skal vi reparere den eller bruge penge? Vi bruger nogle penge. Vi ringer efter nogen der. Vi kører en ny. Vi kører bare en ny. Der er den. Ses. Jeg ved ikke hvor. Thor var der også et eller andet sted. Han er væk eller hvad? Endelig hjemme. Nej. Flere kæresteproblemer. Det er hende der, hvis kæreste konstant er utro. God damn it, du igen. Hvad sker der? Vi tager et billede. Abe? Er det en abe? Hvad sker der? Nej, du kan da få den der. Var noget? Det er jo godt lige, hvad? Det kan du godt lide. Tak for kamera. First challenge complete. Så har vi den der. Det er mig igen. Ja, det er mig igen. Vi blæser lige en gang her og ser, hvad der sker. Nej. Det er den lyd, lige laver, ikke også? Vil du gifte dig med mig? Jeg har købt en 2 millioner karat stor diamant. Okay, vi bruger magneten. Nu er der ikke nogen diamant. Så blev hun sur. Hvorfor ikke bare tage nogle billeder og så give dem til hans kæreste? Hvad? Så er vi da klaret den, har vi ikke? Nej, jeg er fanget jer. Jeg kan ikke hoppe så langt. Videospil. Video games. Vi tuner den. Yeah! Altid brug din videogame skills, hvis du kan, ikke også? Hun havde en for kæreste i formen, eller hvad? En kærlighedstrekant. Vi bruger en kaktus. Sikker på, at du sætter pris på. Brug den her. Au! Klarede vi den? Det vi så bruger i stedet for er battet, ikke også? Vi giver ham battet her. Tag den her. Hulemænd bruger bat. Sådan. Så kan jeg lære det. Sådan. Det er meget rum. Okay. Jeg tror du vil have kvinden. Det vil han ikke. Han tager manden. Okay. Rul nu. Jeg har nogle blomster til dig. Var det noget? Nej. Det vil jeg da ikke. Hvis vi nu viser hende et postkort af ham med sin kæreste eller kone og sådan noget. Din clown! Ja, ikke mig. Ham der. Ja, det var ikke mig, hun snakkede til. Det var ham der, hun snakkede til. Okay. Nu vil de begge to være med til at tæve ham. Tror ikke. Han har ikke en særlig god dag. Det var bare at sige. Det er ikke hans bedste dag nogensinde. Okay, hjælp. Lad mig lige gå ind og se, hvad der sker. Hvad kan der dog være, der sker? Okay, det skal vi ikke, eller? Nu er vi begge to fanget. Det her, det er lidt som en leg. Altid brug åben ild.
Åbenild har aldrig fejlet os endnu. Nej. Så tæt på. Okay, så ikke Åbenild. Vi bruger bananerne. Vi lokker aben, vores gode ven fra... Nå, så gik mig igen. Nå, okay, fedt. Så tag bare 1000 bananer, så det er fint. Okay, du er ved at, du er ved at kunne lave en såbe af ham derovre. Vi bruger øksen. Hvis du har en øks... Hvorfor kom han? Hvem har inviteret ham? Hvis nu vi bruger stenen, hva? Var det ikke det, vi... Sådan. Hæ, hvem der? Ikke nogen, ikke nogen. Ikke nogen. Okay, nu, så nu, så nu, så nu. Lige i rette tid. Nu redder vi ham. Det var meningen, vi skulle afsløre ham og straffe ham. Jamen, nu redder vi ham. Vi vil lige at bruge en bombe. Fordi, værsgo. Har vi gjort det? Føler vi ikke gjort det? Vil du gifte dig med mig? Du skal ikke sige ja. Du skal ikke... Sådan! Ja! Det vil hun ikke. Det vil hun ikke. Congratulations, du kan blive Johnny Depp. Nej, det vil vi ikke. Vi kan købe et guldtæp. Øretapet er skrald, det skal ikke bruge. Vi har... Goddammit! Okay, hvis man klikker på den, så får man reklame. Det skal man ikke gøre. Men vi kan klikke på denne her. Et ildsted. Fordi, som I så nok tænker, hvordan har jeg fået alle de penge omkring? Det skal jeg fortælle jer lige om lidt. Når vi lige har købt alt det gøjl, vi kan købe her. Hvad... Udsolgt. Hvad er det, der er udsolgt? Jeg skal da have det, der er udsolgt. Hvem har fået noget, jeg har fået? Okay, base upgrade. Skal vi se reklamen og få den ene ting? Vi gør det lige. Har vi fået den? Vi har fået den. Vi har bygget hele vores base. Jeg troede egentlig, vi skulle bruge flere penge. Vi kan få et, så vi går i søvne. Ej, nej, det skal vi ikke have. Get it? Vi fik den. Finished first floor. Så kan vi køre nu mere. Vi skal da have det her. Vi skal da have det her. Burde vi ikke spille spillet, tænker jeg nok. Jo, det skal vi nok. Så det skal vi nok også. Først er der lige en helt ny base her, vi kan køre åbenbart. Ja, så skal vi lige have. Sådan der. Ha, nu er det klar til at sove. Så der kommer en hel masse nye baner. Men det er ikke det hele. De har også taget nogle nye baner og smidt ind sådan bagerst i spillet. Og i midten af spillet. Så jeg har været nødt til at spille det sådan helt forfra. Det tog 4 timer, og det er derfor, vi har så mange penge som vi har nu. Fordi... Ja, jeg har spillet det igen, ikke også? Så vi kan prøve at se, vi er nået til bane 113, eller 103, og der er 5, 10, 5, der er 120 baner lige nu. Men vi skal tilbage til bane, jeg har skrevet ned et eller andet sted, øjeblik. Bane 7-9 er nye, tror jeg. Jeg er ikke 100% sikker, men da jeg så min gamle video, mens jeg spillede det, så kunne jeg ikke se dem. Så dem tjekker vi ud nu. Kysse, kysse, kysse. Jeg vil hellere have dig. Hun har ikke rigtig heldet med ham, vil jeg sige. Okay, de gik den her vej. Okay. Kunne jeg lige have taget en ordentlig tøj på, inden vi gjorde det her, eller hvad sker der? Okay, okay, den rigtige vej ind er at bruge Thors hammer, for den fik vi tidligere, gjorde vi ikke så... Det forrager da ikke dig. Hvad snakker du om? Okay, okay, så ikke det, vi skal bruge, vel? Det kan jeg da godt se nu, det kan jeg da godt se nu. Vi skal da bruge den der, det er da god mening også. Så kortslutter vi den lige, vupti, og så er vi indenfor. Hvordan kom hun ind? Hvordan kom de overhovedet? Vi har taget et billede af dem. Hvad smed du lige søm efter mig? Hvordan kommer jeg igennem det der? Det ved jeg da ikke. Kan du bruge nogle stylter? Det er da en god idé. Det er altid en god idé at bruge nogle stylter. Hvis der er nogle stylter, så altid bruge stylterne. Knappen er gået i stykker. Hvad skal vi gøre? VIP. Skal vi tage en reklame? Vi tager lige en reklame mere. VIP passcard. Vi tager bare VIP elevatoren. Der behøver man nemlig ikke have taget ordentligt tøj på. Fordi ja, vi er enige om, at vi skal lige have noget andet tøj på, når vi kan. Ikke også? Vi skal ikke rende rundt i det her. Så vi har ikke gjort det nu. Vi har ikke gjort det nu. Okay. Hun har ham nu. Hun er en vampyr. Okay, vampyr. Altid hvidløg. Altid hvidløg. Vampyr, de kan ikke tåle hvidløg. Ikke også? Sådan. Hun brudt. What? Bruttede hun? Okay. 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 Han forsvarer hende nu. Vi bruger lasoen. Vi bruger lasoen. Svup. Ah. Okay, irriterende type, eller? Men en af fordelen ved at have så mange penge er, så kan man lige bruge 200 igen der. Og så bruger vi bare en spand med vand. Den. Sådan. I got you now. Hjælp, hjælp. Skal han også selv bestemme. Okay. Vi bruger... Ja. There we go. Vi har et kæmpe kors med. Et kæmpe magisk kors, som blev til en flagermus. Og fløj sin lange, behårede vej. Sådan der. Very nice. Hun har gemt sig ned i skraldspanden. Skal vi lige prøve at slå på den? Vi prøver lige at slå på den. Hvad er det værste, der kan ske? Sådan. We got you now. We got you now. Det er uretfærdigt, det der. Okay, okay. Vi bruger skjoldet. Vi bruger skjoldet. Perfekt. Okay.
så fik vi... Okay, okay. Vi bruger motorsaven. Det giver mening. Altid brug motorsaven. Hvis du har en motorsav, altid brug motorsaven. Fordi hvad er det værste, der kan ske? Okay, okay. Lad os lige... Hvad når vi så er? Er det nu, vi får ham? Er det nu, vi redder ham? Hjælp. Vi kan bruge den gyld. Vi kan bruge Bibelen. Vi bruger Bibelen. Hvis vi bruger Bibelen, og det er rigtigt, så skal du også love og subscribe til kanalen. Nu prøver vi lige os. Vi bruger Bibelen. Sådan. Hvad vil hun gøre? Guds finger gjorde det af med hende. Så skal jeg subscribe. Det var aftalen. Vi lovede det. Vi lovede hinanden, ikke også? Har du subscribet? Det er godt, fordi nu går vi... Okay, så har vi gjort det. Jeg tror, den næste bane, den har vi lavet. Bane 16. Very nice. Vi logger ind. We World of Warcraft. Vi har noget liv. Vil du have... Skal vi købe det der rustning? Jeg har ikke noget guld, jeg har lige startet. Jeg har ikke penge til det. Jeg har ikke noget guld. Vi er lige startet. Her, noob, tag det her. Så fik vi gratis rustning. Det er fint, ikke? Det er fint, ikke? Så fik vi en looking for group. Skal vi lave et hold? Kan vi bruge dem, tror jeg? Okay, vi laver et hold. Vi er en gruppe nu. Vi er en guild. Okay. Stormwind vagt. Vi skal gennem det her fakertal. Vi skal lige... Ingen penge, I kan ikke komme forbi. What the crap? Kan den der goblin ikke tage ham eller sådan noget? Okay, vi bruger goblinen nu. Altid brug goblinen til at komme ind. Den er altid guld. Goblinen har altid guld på sig. Det har det guld i lommen. Ja, jeg ved ikke, hvad der sidder på. Den er bare noget guld. Ikke også? Sådan. Gem portalen. Hvor er min goblin henne? En krokodil. Skal jeg tage den, eller skal goblin tage den? Jeg tager den selv. Sådan, jeg tæver krokodillen. Så noget, jeg kan. Så... Den er for høj level. Ikke også? Jeg troede, rustningen ville redde mig. Det gjorde den ikke. Vi bruger goblin. Vi bruger bare goblin, så det er ikke noget problem. Sådan, ses. Okay. Så den sidder den. Okay, så goblinen er væsentlig højere level, end jeg er. Lad os bare sige sådan. Okay, så vi med båden. Jeg har ikke nogen båd. Hvordan kommer vi derover? Flyvende tæppe eller svømme? Jeg tænker, rustningen er for tung, ikke også? Så flyvende tæppe lyder mere realistisk. Goblinen har altid flyvende tæppe i lommen. Det må man bare kende. Sådan den der. Very nice. I står og kigger på regnbuen. Det er også en flot regnbue. Ved du hvad, jeg synes vi skal tage et billede af regnbuen. Hvad laver I? What the cr... Ej, hvor tavligt! Okay, fed kæreste, du har fundet dig der, mand. Vi bruger mobiltelefonen i stedet for. Vi ringer. Sådan. Vi ringer efter hans kone. Eller forlovet. Eller kæreste, eller hvad der. Ses. Hvad er nu gør? Okay, hun har også en drage. Jeg føler lidt, at vi har haft en drage i det her spil før. Eller også fordi Save the Girl, det kan jeg ikke huske. Men skal jeg tage den, eller skal Goblin tage den? Jeg tager den selv. Hvis der er noget, jeg kan, så er det drager. Åh, dammit, min rustning! Giv den lige et loss, mand! Hvordan? Double fire attack! Hvad? Double fire attack? Brug vi skjoldet. Pas på! Min Goblin den offrede sig! Goblin offrede sig, losser vi dragen ned. Hvordan? Ses, drage. Okay. Vi bruger et billede. Vi viser ham et billede af, hvordan hun ser ud i virkeligheden. Det kunne han ikke lide, fordi pæne piger kunne bare ikke spille World of Warcraft, eller hvad? Se noget vås. I øvrigt, så er det også lige meget, ikke også? Alle kan spille World of Warcraft. Jeg har lyst til at spille World of Warcraft nu. Helt vildt meget. Og jeg er altid en pige, når jeg spiller World of Warcraft, så er det sagt. Åh, du skal ikke være ked af det. Han er mega nederen. Jeg glemmer hele tiden at skifte tøj. Jeg skal skifte tøj. Har du bare fundet en ny nu? Vi bruger musen, det er helt sikkert. Afsted. Nådan. Hvis der er noget, hekse er bange for, så er det mus. Det ved alle. Okay, hvad så nu? Du må ikke røre min pige nogensinde. Åh. Vi bruger trolden. Noget med trold? Det er da også lidt creepy, den trold der. Hvad er det der? Vi bruger tæppet. Altid have et tæppe i lommen. Sådan der. Værsgo. Hvad er problemet? Du bruger ikke et skateboard til at køre over kviksand. Det giver ikke nogen mening. Står I bare der og smutcher? Du har en kæreste. Brug usynlighedskampen. Så ser de dig ikke. Altid brug usynlighedskampen. Usynlighedskampen virker every time. Okay. Brug spejlet. Yeah. Hun gjorde sig selv til en gammel grim heks. Han gider åbenbart ikke piger, hvis ikke de unge er flotte, eller? Han er ligesom en overfladisk, det vil jeg sige. Viser hende et billede af, at han har en kæreste i virkeligheden. Bliver hun mega vred. Åh, goddammit, det var jo ikke rigtigt. Vi giver hende et lommetørklæde. Tror jeg. Du var fedt, hvis jeg lige fik staven også der. Ja. What the crap? Jeg gav dig et lommetørklæde her.
gratis bananskræl. Nå, okay, du svæver, så... Okay, hun svæver, så glider man ikke banan. Det kan jeg godt se nu. Det kan jeg godt se nu. Det er selvfølgelig en flashbang. Jeg mener en røggranat. Selvfølgelig det, der er det rigtige. Ikke også? Okay, hvad så nu, Bassmann? Motorstav. Vi bruger motorstaven igen. Altid motorstaven. Det er altid motorstaven. Åh, nej. Okay, okay, rul nu. Rul nu. Vi bruger den der. Vi pustede ilden ud. Hva? Er det pro? Det er pro. Åh, oh, hvor tror du skal? Åh. Han er fanget nu. Okay, har du lært din lektie nu, eller hvad? Jeg er ikke sikker på, at han har lært sin lektie. Det må man bare sige. Er vi sluppet væk fra heksen nu? Der er ikke nogen, der har stjålet mumien. Nu stopper du. Der er ikke nogen, der gider stjæle en mumie. Stop dig selv, mand. Okay, okay. Okay, vi bruger ikke musen igen. Det er ikke musen to gange træk. Det er ikke musen to træk. Det kan det. Vi bruger musen. Selvfølgelig. Det eneste rigtige. Det skræmmer alle og store, hærdebrede politivagter. Det er klart. Okay, okay. Så vi kan bruge brækjernet eller en eller anden rød ting. Vi bruger den røde ting. Det synes om den passer perfekt ind, jo. Så selvfølgelig er det den, hvis... En smuk mumie! Vi har reddet hende. Hun er for evig. Nej. En mumie, man skal aldrig tage strimlerne af en mumie. Man giver hende en stor ring i stedet for. Wow. Jeg er lidt i tvivl. Har jeg lige været skurken? Jeg tror lige, vi var... Det er fint nok. Vi friede til en mumie. Okay, det var det, der skete. Okay, det er ikke noget problem. Det er da ikke noget problem. Ja. Jeg tror, hvis man tager en mumie på stranden i virkeligheden, så smelter den. Så er det bare sagt. Du er ikke rigtig glad til at være på stranden. En stor krabbe. Vi spiller golf med krabben. Det er det eneste rigtige at gøre. Sådan ses. Lidt dyrplageri. Det var bare en lille smule dyrplageri. Okay, vi kan enten slå ham i hovedet, eller bruge et stort net. Jeg tror ikke, det var nettet. Vi slår ham i hovedet. Det virker hver gang. Slå ham i hovedet. Sådan der. Okay, slap af. Hvorfor bliver sådan der? Giv mig en ballon. Sådan. Very nice. Du skal ikke være så sur på mig, mumie. Du skal tilbage til museet. Ikke også? Du kan ikke bare flygte fra museet. Folk kommer faktisk og betaler 30 kroner for at komme ind og se dig. Ikke også? Så skal du selvfølgelig også være der. Men vi jagter den ind i surfbutikken. Du skal ikke vælte den der. Hvis du vælter den, der går amok. Jeg springer over den. Hvor er det dumt. Det var lidt dumt. Det var ikke det, jeg regnede med, at det skulle ske. Min dronning, jeg kommer for at redde dig. Jeg er lige færdig med det. Vi bruger telefonen. Hver gang vi ringer til hans kæreste, så virker det. Det har ikke virket ikke at ringe til hans kæreste endnu. Det var bare at se. Sådan der. Hvad nu gør? Vi bruger katten. Alle mumier er mega bange for katte. Det ved I. I kender godt mumier, ikke også? De er mega bange for katte. Ses. Nu har vi fanget mumien ved at gøre den til en mumie. Eller hvad? Den er fanget. Very nice. Sådan. Historien om mumien og hvordan den forsvandt og kom tilbage på museet igen. Eller hvad? Nej. Lad os spille et spil. Okay. Vi holder vejret. Det er det eneste rigtige at gøre her. Det virkede ikke. Vi kunne selvfølgelig ikke holde vejret for evigt. Det man gør, hvis du er fanget under vand og lige ved at drukne, det er, du drikker alt vandet. Hvis du drikker alt vandet, så er du safe. Du skal bruge en nøgle. Ja, der kan du godt se. Okay, vi kan ikke... Okay, jeg tror vi kunne udlægge med murstenen. Det kunne vi ikke. Det vi kan i stedet for, guys. Vi bruger træstammen til at lave en ny nøgle, åbenbart. Det var ikke det, jeg regnede med, der skete. Men det var det, der skete, ikke også? Vi kan enten slukke lyset eller bruge nøglen. Vi slukker lyset. Jeg skal ikke sige, at vi ikke er professionelle gamer herovre. Vi tabte. Okay, så er det bare lige meget. Vi bruger nøglen. Okay. Matrix style. Hvorfor? Jeg er lidt i tvivl om, hvorfor den gjorde det før, når den ikke gjorde det her. Godt var det bare mig. Der er nøglen jo. Find nøglen, den er lige der. Hvordan kunne du ikke se den? Okay, det var sådan ovn. Nu er den tændt. Hvad skal vi gøre? Bank på døren, alt hvad du kan. Hvornår har det nogensinde hjulpet nogen noget? Og bank på døren, advokat. En dårlig taktik, mand. Det du skal gøre, det man gør i stedet for, det er, at man popper nogle majs. Og vupti, så er der popcorn. Så går vi ind i en ovn, men hvis du har popcorn, så er det ikke så slemt, vel? Sådan, så er vi videre. Kan vi komme op? Oh yeah. Oh. Okay, klods med jord. Prøv lige. God damn it. Man
tænder for en hane, der bare lige kommer ud af væggen, sådan når man har mest brug for det. The magic hane. Okay, så er der så kanyler eller en bombe. Vi bruger bomben. Vi bruger bomben. Det er det eneste rigtige at gøre. Det virker ikke. Jeg har lige brugt bomben. Den er fjol altid. At bruge bomben, den giver ikke nogen mening. Vi bruger magneten. Whoopty. There we go. There we go. Har vi gjort det? Og whoopty, så er vi med vores almindelige tøj. Og vi skal save the girl i Clue Hunter. Very nice. Hvis du synes, det er cool, så bruger vi selvfølgelig ild. Ikke også, fordi I ved alle sammen, hvor godt det går, når man bruger ild. Det gik rigtig godt. Det gik rigtig godt. Vi redder pigen med ild. Okay, hvad så nu? I skal tage et farligt valg for at åbne døren. Jeg gør det. Jeg redder pigen. Giv den gas. Sådan der. Jamen, jeg har reddet pigen. Jeg har reddet... Nå, så dør jeg selv op, hvad? Så dør vi selv. Vi offrer os for at redde pigen. Vi er nødt til at gøre det på den anden måde for at komme videre. Jeg siger bare, i virkeligheden, så er det altså helt fint at ofre sig selv for at redde en anden. Nogle gange i hvert fald. Sådan. There we go. Du ser alt for glad ud. Jeg har glemt, hvor glad hun ser ud, hver gang hun er i fare. Skal vi enten bruge pigen eller saven? Vi bruger pigen. Har du set en, der bide den over, eller? Fedt! Så tæver hun bare. Hun finder sig ikke i noget. The girl for save the girl finder sig ikke i noget. Den er stjålet. Kan du hjælpe os? Jeg kan ikke engang huske, at jeg sluttede med sidst. Okay, det er nok en diamant. Ikke også? Lad mig lige tænke en gang. Goddag. Vi skal forbi sikkerheden. Det er nemt nok. Vi klæder os bare som betjent. Hvad så? Hvad er kodeordet? Er det det der? Er det kodeordet? Det var kodeordet. Vi gættede kodeordet i første forsøg. Sådan er det. Og hvad pros I gør? Okay, hvad gør vi så her? Hvad gør vi her? Vi stjæler den med... Vi er pro-gamers, ikke også? Alarm! Okay, så løber vi. Løber vi. Vi kan godt løbe frem. Den budget, det har vi ligesom konstateret, ikke også? Er der ikke en skær... Okay, hvor skal vi gemme os? Hvor skal vi gemme os? Hvor skal vi gemme os? Det magiske tæppe! Det er genialt. Hvad er du gør? Hvad? Er det ikke anden gang? Er det ikke anden gang, vi bruger sådan et tæppe et eller andet sted? Jeg kan ikke huske det. Okay, men det var sådan, dem blev stjålet. Det er chefen, der er tyven. Han er forsvundet. Okay, men nu ved vi, hvem tyven er. Det er chefen selv, der stjålet den. Det skal vi ikke have, det der. Jeg har fundet ham. Han er lige derovre. Okay, hvad står der og peger på? Hvad? Kan jeg ikke komme forbi det, eller? Hvad hvis jeg klæder mig ud som en dame? Må jeg så komme forbi? Var ikke imponeret. Jeg var ikke imponeret, men det virkede. Ikke også? Okay, efter ham. Skal vi stadig den der blomst i øret lige nu? Okay, vi bruger... Det ser ud som om det der bræt er knækket, så vi bruger hjelmen. Vi bruger hatten. Perfect. Perfect. Det er som om vi har fået det før, mand. Vi er sindssygt spændt. Okay, hunden. Vi kan også lige se en reklame, og så bruge den magiske magiske telefon. Vi ringer efter nogen. Jeg er lidt i tvivl om hvem. Det er gangsterne. Det er gangsterne fra nogle af de første episoder. Okay, de har taget ham. Men ikke, vi har ikke fået rubin endnu. Eller hvad det så er. Okay, skatten blev stjålet. Ja, det kan jeg godt se. Okay, så langt så godt. Okay, smid du lige ud af vinduet? Det får vi da ikke noget af. Okay, vi er nødt til at fange ham. Først skal vi bruge cyklen. Vi cykler bare på den, som den er. Vi behøver ikke lave den. Det er fint. Der er ikke nogen til hjulet falder af, bare fordi den er flad, vel? Vi reparerer cyklen inden, fordi vi har åbenbart oceaner af tid. Det er ikke noget problem, det kan vi sige. Okay, vi lavede en ethjulecykel. Og så bruger vi lassoen til at få den. Very nice. Okay, jeg synes ikke, vi skal blive ved med at bruge de der magiske. Nu bruger vi det røde tæppe til at samle den op i. Undskyld mig. Værsgo. Det var ikke mig, der ødelagde den. Han kom til at skyde mig, bare fordi du tror, jeg ødelagde den. Hvad sker der? Vi bruger superlim til at fikse den, så verdens mest klodset betjent ikke ødelægger den og giver os skylden og derfor skyder os. Værsgo. Nå, selv tak, eller hvad? Okay. Selfies med diamanten, eller rubinen, eller safiren, eller hvad det end er. Det 600. Lose it. Okay, skal vi lige sammen i fællesskab se en reklame, og så få det sidste, vi mangler til vores baseballrum. Jeg ved ikke helt, hvad vores baseballrum skal bruges til. Men værsgo. There we go. Vi har gjort det. Vi har bygget vores... Nej, den skal vi ikke have, den der. Skal vi ikke have? Får den gratis? Finish floor one first. Vi har gjort det. Nu er vi hernede. Skal der det hele, mand?
Lidt i tvivl, hvad der er, vi bygger nu. Det ligner en japansk sådan ting, som... Okay, vi skal det der. Okay, vores penge for hurtige baner går på her. Jesus Christ, mand. Okay. Vi er nødt til at lave flere, baner. Først var der den om aben, som går godt. Nu er jeg klædt ud som en baseballspiller. Det havde jeg ikke lige tænkt over. Men nu er vi en baseballspiller. Okay, dyrene stikker af. Hvad skal jeg gøre? Det ved jeg ikke. Jeg har da godt lige fanget slangen, hvis det skulle være. Det er da ikke noget problem. Vi bruger bambusrøret. Det virker da fint. Jeg har da slangen nu. Okay, vi tænder lyset. Slanger har alle dage været bange for lys. Så løber den. Ja, så løber den. Der er slanger, kan ikke lide lys. Det ved. Der er en zebra! Nå, den er vi åbenbart ligeglad med dig. Okay, fair nok. Så slangen ind i skabet. Hvad skal vi gøre der? Det ligner det helt rigtige at bruge ægget. Virker det? Worth it. Okay. Og så fanger vi den i den her glasdims. Vi skal ikke give den stød, vel? Det var synd. Vi giver ikke slangen stød. Vi har fanget den. Han har gjort det. Selv tak. Selv tak, her zoologisk have ejer. Jeg klarede den for dig. Det er ikke noget problem. Hvad var det? En stor løv. Vi skyder på den med slangebørsten. Det er super god idé. Det var ikke en god idé. Det er et pro-tip. Hvis du ser en løv i en busk, lad være med lige at prikke den med en slangebørst. Det er en dårlig idé. Det man i stedet for gør, at du puster lidt på den. Vi blæser på katten, så render den sin vej, ikke også? Så det var det, der skete. Det var lige præcis det, der skete. Jeg sagde det, og det var det, der skete. Okay, den er stadig sur, den er stadig sur. Vi giver den et spejl, så kan se, hvor voldsom den selv er. Der er ikke nogen grund til. Ikke også? Sådan væk. Så der er stadig der. Nu giver vi den en badebold. Se, så bliver den super glad. Hvis der er noget, løver elsker, så er det bold. Det er bare en stor kat. Ikke også? Det er bare en stor kat, den skal bare have nogle bolde. Sådan der. Garnnøgle. Okay, så er der aben. Den er mega sur. Det kan man se. Det betyder tegnet det op, ikke også? Det betyder, at den er mega sur. Det man gør, man spiller den noget beroligende musik. Beroligende Michael Jackson musik. Værsgo. Det får... Okay. Og så giver vi den en kam, så den kan sætte håret. Det er derfor, den sidder med spejlet, ikke også? Very nice. Sådan. Okay. Og den vil bare have en abe, veninde. Giver vi en ring, så kan de fri til hinanden. Var det noget? Nå, det var det ikke. What? Den fik en større ring. Det er den anden abe. Du skal da give mig skylden. Det er det ikke. Okay, vi giver den nogle blomster. Hvis der er noget, hun helt sikkert ikke kan sige nej til, så er selvfølgelig blomsterne. Værsgo, var det noget? Det kan godt lide. Selv tak. Selv tak. Vi har reddet alle dyrene. Eller retter, vi har reddet alle menneskene fra at blive spist af dyrene. Det er nok nærmere det, fordi dyrene, de skulle nok klare den, ikke også? Skal vi se den reklame der? Vi gør det, vi sælger den her reklame, skal vi ikke? Der er der andre, der har gjort det. Vi har bygget det sidste rum. Skal vi have den der? Skal vi være en samurai nu? Hvor mange af de her floors er der? Okay, vi har slet ikke råd til det her. Jeg ved ikke, det er et eller andet... Okay, der er den der. Så er der... Okay, der er faktisk kun to tilbage. Det er de aller sidste to. Okay, fedt nok. Det er meget fint, vi er en samurai. Vi kan godt lige lave lidt, hvor vi er samurai. Men jeg vil hellere ikke være en samurai, vil jeg sige. Jeg vil hellere bare være detective, ikke også? Okay, sådan. Nu går jeg bare lige her. Lufter mit nye samurai-kostyme. Og der er en, der har stjålet min horn. Det er da ikke i orden. Det er da krybskytter. Er det dig, der... Spørger du... Okay, vi giver den der. Var det noget? Det kan du ikke lide, hva'? Ses. Vi gav den noget pube af. Det kunne ikke lide. Og så vandt vi. Okay. Så er der kviksand. Kviksand, der bruger vi altid skateboardet. Skateboardet har aldrig slået fejl i... Det er fordi, vi har den tunge samurai-rustning på. Det var bare at sige. Det må være det, der gør det. Vi bruger den der. Så brug... Det var bønner. Vi spiste nogle bønner og pruttede os over. Sådan kan det selvfølgelig gå. Okay, stylterne har aldrig nogensinde på noget tidspunkt virket for os, så vi bruger frøen. Se det bare lige, ikke også? Very nice. Stylterne har aldrig virket. Der er altid gået ild i dem, de knækker, de falder af. Okay, det er hende, de bor. Det er hende, krybskytterne bor. Jeg skal ikke den der. Se bare der. De fanger ræve og hjorte. Og han har tjent kassen. Vi binder ham, mens han sover. Det er en super god idé. Sådan. Pro gamers herovre. Hvad vil du gøre? Ja, ups, nu satte vi ild til det hele. Det kan jeg godt se. Vi bruger den der. Hvordan? Vi bruger den der. Virker det? Virker ikke. Det virker ikke. Der kan man bare se. Der kan man bare se. Okay, det man gør, når der går ild i pengene og hinanden, er, man har en lille vandpistol på sig, og så sprøjter man lidt. Sådan. Very nice. Sådan. Hvis jeg er dig, så vil jeg også løbe, fordi jeg er faktisk ikke det samme. Nå, du er sur over, pengene er brændt. Ja, det kan jeg godt se. Så skal man have mundbind på.
skal man selvfølgelig have mundbind på. What? Står du og fortæller mig, at mundbindene ikke virker? Alle har sagt, at mundbindene virker. Vi skal selvfølgelig have... Goddammit. Okay, vi bruger hårtørren. Sådan. Vi blæser pengene tilbage øjnene på ham selv. Very nice. Han har gjort det. Vi kan få en gratis stol. Skal en gratis stol, skal vi ikke? Værsgo. Gratis stol og et mikroskop. Han har gjort det. Inden vi gør mere, ikke også? Så lad os lige for en god skyld lige tage det rigtige skin på. Jeg føler bedst, at jeg kan være en detektiv, hvis jeg rent faktisk ligner en detektiv, og ikke ligner en samurai, ikke også? Sådan, vi kører videre. Kører. Okay, elefant plus stødtænder lige med glad elefant. Var det ikke det, han sagde? Så var det det, han sagde. Nu går jeg tilbage til den. Hvad så? Okay, du ligner selv en elefant. Vi bruger den virkede ikke sidst. Den her gang virker den. Ikke også? Den virkede! B-simulator! Very nice! Det hjælper at spille B-simulator helt vildt, fordi så holder bierne med en. Vidste du godt, ikke også? Okay, den her gang bruger vi slangen. Vi bruger slangen. Vi er blevet gode venner med alle dyrene. Så vi beder om. Okay, der har vi flere dyr, vi kan bruge. Se, nu bruger vi elefanten! Ses! Det hjælper at holde sig gode venner med dyrene. Værsgo, stødtænder. Den er bare glad. Vi kan få 600 bananer! Ja. Very nice. Vi har nu 1200 penge, ikke også? Vi skal bruge nogle penge til at bygge vores laboratorie, så det er fornuftigt. Vi kan købe. Vi kører lige den her. Very nice. Så skal vi bruge til mega. Vi skal bruge mega mange penge for at bygge det der. Okay, hvor skal du hen? Løb den vej, der er en bombe. Okay, men skal du så ikke også løbe måske? Fordi hvis der er en bombe, så... Vi tager bare den anden vej ind. Vi fikser det. Ikke også? Vi fikser det. En bombe, siger du? Skal jeg vise dig, hvordan man lige fikser sådan en bombe? Goddag. Velkommen til... Hvorfor står du og tisser på mig? Det der... Okay. Jeg troede lige, han ville sådan hive den frem og begynde at tisse selv også. Det var heldigvis ikke det, der skete. Heldigvis er jeg skilt. Ja. Flotte skilt. Okay, hvordan kommer man så derhen? Er det der bomben med? Fordi det er bare fordi, det brænder. Det brænder derinde, ikke også? Skal vi ikke? Vi bruger træet. Altid brug træet. Det er ikke første gang, det har hjulpet os at bruge træet. Altid brug træet, hvis der er et træ. Er vi inde nu? Vi er inde. Har der gjort det? Nej, jeg skal ikke have den der. Hvad så nu? Okay. Hvordan kan jeg komme hjem her? Hjælp, det er lidt tvivl. Er bomben sprunget, eller hvad? Går vi over her? Hjælper det der? Det hjælper. For det synes, som om bomben er sprunget. Og hvis bomben er sprunget, så er der jo ikke noget at være bange for mere, eller er det bare mig? Okay, nu gør vi ligesom i Among Us. Den røde til den røde, den grønne til... Nå, det er ikke det. Vi højde springer over den. Very nice, for hvis du bruger K-benet, så det er ledende, ikke? Og så får du bare stød. Det er ikke det. En låst dør. En låst dør. Hvad skal vi bruge? En bombe! Vi bruger en bombe. Goddammit, nu tror jeg, det er mig, der har bomben. Okay, teknisk set, så havde jeg bomben. Så jeg kan godt se, hvorfor... Hvor dumt. Okay, vi bruger nøglen. Hvorfor vidste jeg ikke, jeg havde nøglen? Hvorfor ikke? Selvfølgelig bruger vi nøglen, hvis vi har nøglen. Det er det eneste der. Get it. Base upgrade 36. Okay. Vi kan få computeren. Så skal vi se endnu en reklame. Ja. Sådan. Vi mangler kun de sidste to til. Vi skal. Nej. Nu går vi lige videre. Det her spil er bare blevet til en stor reklame efterhånden. Okay, det er for mørkt henne. Har vi ikke været i et rum før, hvor der var en bombe, og hvis vi tændte den, så sprang den? Sådan, vi tænder lyset. Very nice. Der har været en bane nogenlunde lignende det her, har der ikke? Er det bare mig? Jeg vil bruge lommelygten i stedet for. Sådan, nu har vi fundet bomben. Så kan vi godt lade ham der løbe. Nu har vi bomben jo. Okay. Han har en kniv. Han har en bombe mere. Godt, jeg havde ham her. Okay, vi skal ikke bruge bomben. Nu bruger vi gaven. Hvad noget? Vi skal ikke bruge bomben, så bliver vi bare indholdt igen. Yes. En bombe. Hvad skal jeg gøre med den? Du ved ikke. Giv den til Batman, og så... Du kan også... Var det ikke rigtigt? Det kunne da godt have været rigtigt, det der. Så slog vi den måske ned på gaden. Jeg kan godt se du. Så vi slog den væk for os selv, men der rammer den bare nogle andre måske. Det er ikke smart. Vi er nødt til at demontere den. Vi har tænkt os at demontere den ved at klippe den gule ledning. Altid klip den du gule ledning først. Hvis der er en lyserød ledning, så ved du, så er den fake, fordi lyserød virker aldrig. Vi fik ham. Very nice. Han prøvede at springe verden i luften. Vi stoppede det. Ikke også? Det er det, vi gør her på kanalen i Kluren. Vi stopper det. Sådan. Så kan vi endelig læse vores... Nå, det kunne vi ikke. Vi har ikke råd til den her nu. Jamen, kan vi nogensinde komme til at få råd til den? Okay, vi er nødt til at ringe efter hjælp. Derinde. Hvad for noget? Hvad der er sket?
Hvad er sket? Vi bruger pizza. Vi er et pizzabåd. Jeg er lidt tvivl om, hvorfor vi skal ind her nu. Okay, men nu er vi inde i venstre. En skygge. Pas på. Vi råber ham. Hvem der? Det er bare gartneren. Butleren. Du skal ikke kalde mig for butleren. Det er butleren. Han er fuld. Han har drukket af natpotten. Vi giver ham en øl mere. Vi giver ham noget mere vin. Stop, din clown. Okay, den her vej. Ja, det er der tvivl om, hvad er der sker her helt præcist. Okay, der er en, der er blevet myrdet. Jeg kan se nu. Der er en, der er blevet myrdet. Det kræver detektivskills overhovedet at finde ud af, hvad der er, der er sket til at starte med. Okay, men der er en, der er blevet myrdet. Hvem er han? Det ved vi ikke. Men vi har tænkt os at finde ud af, hvem der er myrdet. Kom, vi løber den her vej. Okay, en kæmpe stor hund. Eller bjørn. Det kan også være en isbjørn, det der. Vi bruger frisbeen. Det må være der rigtige valg, ikke også? Afsted! Perfect. Jeg ved ikke, hvorfor vi skulle klæde os ud som dame. Hvad det havde gjort. Hvad er det, der virker her? Okay. Hvad nu? Frisbeen igen. Det er bare hunden. Den gemmer sig. Den vil bare lade. Hvordan kan det være game over, at hunden slikker mig i ansigtet? Fortæl mig lige det. Det giver da ikke nogen mening. Vi bruger nettet, fordi vi er bare nødt til at slås med hunden, for ikke at tabe. Sådan. Vi har nedlagt hunden nu. Den er i nettet. Det er alt fint. Alt er skønt. Hvad så der? Har du min kjole på? Vi skal have et flyvende tæppe. Skal vi ikke? Vi kan også redde hende med den her. Det er da oplagt. Det er det, vi skal, ikke også? Værsgo. Reddet. Hvorfor er det ikke reddet? Står jeg ikke? Flyvende tæppe. Den eneste rigtige løsning, når man skal redde en dame, der er ved at falde ud af et vindue. Sådan, han løb den der vej. Okay, så får jeg bare de nummer senere, eller? Fordi jeg har et flyvende tæppe, ikke også? Hvordan kan det ikke være verdens bedste scoretræk? Lad mig bare se. Okay, skal vi have den der? Vi skal have den der! Endnu en reklame. Very nice. Har han gjort det? Vi mangler kun den sidste nu. Og der skal vi også huske, hvis du er træt af at se reklamer, ikke også? Så lad være med at spille Clue Hunter. Bare se mine videoer. Og hvis du er træt af at se reklamer på YouTube, så kan du enten købe YouTube Premium, så der ikke er nogen reklamer på. Det er jeg. Eller du kan blive medlem på kanalen, hvor at du får lov til at se alle mine videoer, inden de kommer ud uden reklamer. Så har vi gjort det. Vi har bygget laboratoriet. Very nice. Oh god, vi skal have den der med hornet og det hele. Sådan. Vi er nået til den sidste del af basen. Jeg har ikke lyst til... Okay, vi skal bruge sygt mange penge på den her jo, mand. God damn it. Okay, det vi gør, vi går først ind, tager vores rigtige tøj på igen. Det er vigtigt, og så er vi nået til bane 117. Hvad vil du gøre? Hvad prøver du? Hvor er det lige præcis, vi har jagtet ham hen? Kom, vi bruger lighter, det er en mega god idé. Var det ikke? Var det en god idé? Vi er 2-1. Nå, altså... Jeg tænkte, vi ville tænde de der lys, der var der, og så ville... Jeg ved ikke, hvad der skulle ske, vel? Men vi gemmer os i den her sted. Jeg mener... What? Okay, det var det, jeg ville gøre med lighteren, men nu ved vi, det var gardneren. Hvad vil du gøre? Gardneren gjorde det afsted med ham. Okay, jeg løber. Vi er blevet fanget i et elektrisk felt. Vi bruger vandpistolen. Altid bruger vandpistolen. Hvornår har vandpistolen nogensinde fejlet os af vores stort... En rustning. Han har en rustning. Okay. Vi har en kæmpe stor magnet. Nu kan jeg... Hvad? Ses. Det kommer politiet. Nå, så kunne du være der, hva'? Okay, jeg ved ikke helt, hvad det der skal betyde. Men en baseballspiller, der er fanget af et meget muskuløs mand. Det kan være den mand ihjel. I don't know. Sikke en mærkelig kasse. Tryk på knappen. Altid tryk på knappen. Fandt. Skal jeg ikke have trykket på knappen? Selvfølgelig skal jeg trykke på knappen. Det er da ikke... Oh, goddammit. Vi bruger... Et brækjern til at brække den op. Så vi har fundet 2 sko, et baseballbat og en baseball. Hallo? Battet eller baseball? Baseballen. Det er altid en hund. Der er altid en hund i skabet. Og der er altid et eller andet, man kaster sådan, så bliver den glad. Okay. Skoen. Den var også ældst skoen. Så kan den snuse til den. Finde ud af, hvor ejeren er henne. Er det en god... Nu stopper det. Det var en genial idé. Det gider ikke, det der. Det var en genial idé, vi bruger battet i stedet for, fordi... Af en eller anden årsag, så giver det mere mening. Den dufter til battet, den vil ikke dufte til skoen. Okay. Jeg ved godt, skoen lugter sikkert værre end battet, men stadig, ikke også? Okay, vi løber her. Der var han. Det var ham, jeg så i min drøm. Så må det også være ham. Kom, vi giver den en sløjfe på. Afsted med sig. Se.
Jeg har en fin hund. Han har hele tiden gerne vil have sig en hund. Nu så han en vildt sød hund, og så blev de bare perlevenner. Okay. Skal den ikke med mig igen? Jeg mangler min hund nu. Jeg kan ikke bare give hunden til forbryderen. Vi har lige offret en hund. Nu prøver jeg at bruge den her. Den virker aldrig, men nu prøver jeg lige at bruge den. Den virker aldrig. Jeg skal aldrig bruge den. En super dårlig idé. Hver eneste gang, så fejler den. Vi bruger paraplyen til at... Okay, jeg troede, vi skulle sejle over i paraplyen, men vi kan også gøre det der. Det der, det er også fint. Det er lige så fint. Okay, så er vi der. Okay, hvis vi har nøglen, så bruger vi nøglen. Har vi nøglen? Okay, vi er nødt til at flygte herfra. Det kan jeg da godt se. Vi har ikke nøglen. Vi løfter ham op på det. Sådan. Giv op på hjulene, og så sted. Så er sted, og så bare sted. Så hunden henter vi senere, åbenbart. Den er bor der nu. Sådan. Så skal vi bare lige få... Hvor er min hund henne? Hvor er min... Vi bruger den der. Selvfølgelig bruger vi den der. Men hvor er min hund henne? Det er godt til mig at vide. Okay. Forhåbentlig så kommer min hund og redder os. Gør han ikke? Der er nøglen. Vi har dem deres nøglen. Sådan der. Okay. Lukker vi dem ud. Du kan takke mig senere. Nu skal vi... goddammit. Er det den samme? Eller er der bare flere af dem? Eller stadig? Jeg er lidt forvirret. Vi bruger en boomerang. Hvornår har det nogensinde fejlet at bruge en boomerang? Hvad? Så kommer den tilbage. Så sker der det. Ikke også? En mur. Nej, hvad skal du kan gå udenom den. Der er to fine veje udenom. Vi graver os. Alle kan se, vi skal grave. Der er to fine veje udenom. Okay, grav hurtigere. Vi bruger en hammer. Sådan der. Okay, han er jo baseballspiller. Hvis der er noget, han kan, så er det at slå helt vildt hårdt med den ene arm. Han har gjort det. Vi er fanget. Se, de var flere. Jeg tænkte nok, de var flere. Der var for mange, alle mulige mærkelige steder. Okay, vi har gjort det. Jeg er lidt i tvivl, men jeg tror, vi har gjort det nu next level. Vi har gjort det. Vi har gennemført Clue Hunter. Det sidste, vi mangler at gøre, er at udsmykke vores base. Og som I kan se, så har jeg allerede købt og betalt reklamer for de sidste. Vi mangler kun den aller sidste ting. Den kommer nu. Er I klar? Han har gjort det. Den sidste ting. Boreolen er købt. New skin unlocked. Very nice. Jeg tror, vi har gjort det. Der er ikke flere rum. Vi har gennemført hele Clue Hunter. Tusind tak skal jeg fordi I så med. Hvis I godt kunne lide den her serie, så kan I vise det super nemt ved at lige klikke den. Giv den et ordentligt like dernede. Og hvis du ikke allerede har subscribet, så husk at subscribe. Hvad venter vi på? Der kommer meget mere af det her, ikke også? Så hvis du har set det episode 7 eller et eller andet, så der kommer mere, ikke også? Der kommer mere, uanset hvad. Tak fordi du så med. Jeg håber, vi ses.